Togang, to togang. Gumma de baga... Bagagehusten er på ekspertens på. To the ass, to the mass. Hår, siger den. Okay, shit. Hvad? Jeg er på ekspert. Det er sgu lige meget. World will fight the power. I'm gonna kick... I'm gonna gangster. I'm gonna gangster. I'm gonna fuck you gangster, bitch. Yeah. Nå, så det kunne være også, hvis han tager en pris pat, ikke? Og så kommer han sang den til wow, fight power. With beauty power. Jeg mener, jeg har sangen. Nu ser vi, om det, lol, det virker. Lol, prøv at spille den ene server. Lol, jeg havde tænkt ham der englænder, what the hell? Står bare, yeah, har... fight power. Står det er også sådan, det er sikkert boot op mod... Wow, fight power. Hvem er Benne? Hvem er Benne? Hvem er ham den anden der? Ej, nej. Nå, no, det er en af mine venner. Er han god til det? Aner det ikke. to gør. Han er dårlig. Så det er faktisk første gang, jeg spiller det lidt med ham. Eller bare sådan en sådan campaign. Han har været band på sin kanal. Nej. Ej, jeg lover sjov. Nej. Let's do the shit. I'm gonna go down to the uptown to the good guy. Tommy, han er ikke gammel. Han kommer sig. I am. Er en gammel 1,6? Ja, det er der, jeg kendte ham, 1,6. Ah. Hold! Ja, de hold! Der, hvorfor er der en økse i hans, ved hans røre? Hvad snakker du om? Hvad mener du? Han er der er en økse, hos mig viser han, at han har en økse mellem ben. Hvor den er, hold! Du skal tage et billede af det der. Det nåede jeg ikke. No. Kom her. Oh. Men guys, husk bare på det ekspert. Ja. Og husk, vi skal også skyde hinanden. Ja, hvis vi skyder hinanden, så mister vi også liv. Hvorfor skal vi den vej? Det ved jeg ikke. Vi skal holde sammen. Boom headshot. Boom headshot. 60 mod backup. Oh fuck. 60 mod backup. Au. Undskyld. Det går nej. Okay, det var fedt, men hvis det ikke selv bare lige var der. Nah. Au, oh, fuck. Wow, come on the fuck. Shit. Han nåede ikke at slå dig. Slash my burger på Engelhøjplads. I got my gips. I got the... Det er godt. Jeg skal lige heal mig selv, fordi jeg fucker rundt. Er det bedst at tage en pistol, eller? Jeg tager en pistol, fordi jeg bare fucking rum. Ej, what the fuck? Hvor er det jockey? No, nice. Johnny Bravo, okay. Godt. Det vil faktisk med en nice mod at have. Sådan Johnny Bravo. What the fuck? Skal vi ikke fra dig, Hammer? Hvad? Jo, wow! Husk, tricket er i ekspert, det er, at I skal spare på jeres first aid. I skal spare på den så langt ind i spillet som overhovedet muligt. Ja, det regner nok. Yeah. Jamen. Wow, what the fuck? Wow! Boom headshot! Hammer, vil du prøve en Hammer, prøv at komme tilbage igen. Nå, det er ikke der. Nej, det er Tommy der. Wow! Pas på. Nej, men i stedet for... Nå. Hvorfor tror han ikke double gun? Fuck you! Pas på. Hammer, men husk at skubbe. Oh, charger, hvordan? Lol. Hvad skete der? Han nå, det er fordi, det er en jog... Det er bedst på, at der er en ikke smukker, hvad fanden hedder den? Den skal dø. Oh, fuck. Oh, fuck. Hårder skal ikke være problem. What the hell? Er jeg faldet ned eller hvad? Nej, så bliver jeg taget så mange. Okay. Godt. Det var ham, der reddede. Ja. Var det mig, der reddede jer? Nej, det er ham der, der reddet. Oh. Jeg troede, det var mig, der reddet, ja. Oh, Tommy, pas på, du har ikke så meget liv. Okay, tag den her, Hammer. Ham, tag den her. Hammer, der er en grab and puke her. Jamen, jeg skal lige have et dobbeltvåben. Hvad? Hvad skal jeg tage, siger du? Der er puke her. Puke? No, hvorfor er det der? Hvad siger du, Tommy? Hvad er det? Nej, det er bare... Lol, bomber, bro, ikke ved det. Hammer, du må ikke gå så langt foran, du dør. Er det dig, Tom? Jeg er ikke langt foran, hvad snakker du om? Det er fordi, der var en... Man, pas på, man. Snakker du om, jeg er ikke langt foran? Nå, altså... Der var sådan en, hvad fanden nu det hedder? En splitter. Ja. Jeg måtte bare dræbe ham. Hende.
Pas på, at der er en puke her, eller? Du skal tage de der puke der. Skal jeg kaste en? Jeg kan... Ej, what the f... Oh, shit! Oh, what the hell? Jeg kommer til at kaste den forkert. Jeg kan til at kaste den der battle of puke her. Haha, jeg kan... Ja, lol, han faldt ned. Eller de faldt ned. Wiiiiii! Og hvis på dig... Er det okay? Hmm. Er du klar? Ellers skal jeg lige nok lige gå ind og smadre dem. Hvad på ham her, kan jeg charge og slå dig i helvede? Jeg kan ikke lige se nogen. Jeg kan ikke lige se nogen. Baller... Puke her. Kommer I? Ja. Åh, det behøver et stykke at give mig. Åh, oh, fuck, undskyld. Sorry. Jeg skal ikke gå foran. Hvad på der hånd, nice. Hvem har man husket at skubbe ham? What? Hvad skete der? Har man husket at skubbe ham? Hånd der, hånd mig, hånd. Åh, og så er der en smukke bag mig. Hånd der, skidt. Jeg har skudt ham, jeg har skudt ham. Oh fuck! Skal nok hjælpe dig, Christian. Har man husket at trykke højreklik, når du skal skubbe? Har man? Ja, det gør jeg også. Ja. Fuck. Follow. Jeg gider ikke have en adrenaline fucking rush. Hå? Husk at ikke åbne den her dør. Hvor er der liv henne? Ja. Jeg har ikke fundet liv i nogen sted. Nej, ham, du skal prøve at spare for dit liv. Nej, jeg ved ikke, om der er liv i nogen sted. Du har en sprøjte. Nå ja, nej, men... Det er bare en alin sprøjte, den gør bare, at jeg reagerer hurtigere jo. Reagerer hurtigere? Og får lidt mere liv. Men får ikke... Nej, gør du det? Ja, yeah, du bliver lidt stærkere og sådan, lidt hurtigere. Der er ikke en pipebomb der. Jeg tager lige en pipebomb. Oh, what the f***? Det var en ham. Der kommer også nogen bagfra. Gør du det? Oh, fuck! Lol, hvad er det? Hvorfor er det lille af? Det er fordi, jeg kastede de der... puke ned. Dør de så hurtigt, eller hvad? Nej, de jamen, så bliver de tiltrukket af hinanden. Af boomerbræk. Det er der piller herovre. What the fuck er smadret? Oh, fuck! Så de dør, ikke? Wow, what the fuck? Oh, fuck! Boomer. Ja, det er en boomer. No, fuck. Døde vi altså? Nej, det er den eneste, der ikke er nede. Ja. Yeah. No. Pus. Nå. Sagde det for langsomt. Fuck dø, mand. Mm. Oh. Too bad, bro. Too bad. Too bad, bro. Men har man husk... Har man husk, du kan skubbe med... tryk højre klik, så kan du skubbe. Det ved jeg godt. Yeah. Expert is hot. Du whined bitch. Okay. Jeg kan godt lide det sgu bare. We can do it. Er det bedst at have våben, eller? Hvad? Du kan ikke slås op ved at hjælpe med det, eller så skal du i hvert fald tæt på, og det er måske dumt. Med en nærkampsvåben? Ja, jeg tager en nærkampsvåben, det kunne noget. Okay, gør det. Jeg tager bare et skydevåben. Faktisk... Skal vi stadig egentlig leve, hvis du gør sådan her? Nærkampsvåben, Christian, du har våben. Guys? Ja, jeg gør det. Og hvis på mig der, Christian? Nej, det er ikke mig, det der. Det er... Nå, Benne. Nå, okay. Oh, shit, sorry. Det er Benne. Christian, er du ikke Rochelle? Jo, du er. Ja, jeg er Rochelle, man. Der, du har våben. Ja, ja, jeg har våben. Hvorfor siger du så, at nærkomstvåben er bedst? Ikke til det her. Nå, jeg kan ikke for... Ja, faktisk, nærkomstvåben er ret dog, hvad der er for ekspert, fordi zombierne skal ud. Oh, fuck it! Så er det bedst at tage en våben? Ja, jeg siger, når rush er det godt med, hvad er man skal rush, så med nærkomstvåben. Okay. Kan ikke lige få dobbelt udskud? Så tager jeg et våben. Oh, sorry. Au. Alle ligner bare hinanden. Lol, det ligner som om der er to, der bollede hinanden. Jeg får boomer. Oh, fuck off! Undskyld. Ikke se noget. Hjælp mig. Hvad sker der? Jeg skyder ind i hovedet, din dør ikke, din bitch. Lol.
Tre små pakker på en plads. Hvad er det? Hvor vi har en charter nogen sted. Som rejse med. Hvem lader vi som rejse ud? Vi har piller her. Husk til at tjekke alle rummene, guys. Tjek alle rummene. Fordi det kan være gode ting. Det er derfor, jeg vil åbne alle døren. Amrut er her. Og jeg fandt en hjertestarter, skal jeg have den eller også? Ja, yeah, det bestemmer du selv. Nej, men guys, kan ikke lige komme herover. Første er vigtigere, kan ikke komme herover, om der er Benet? Fordi jeg skal lige heal ham så. Okay, så bare skrive. Eller kan du ikke tage den, Christian? Eller hvem har den? Okay, jeg kan godt tage den. Vil du gå til at... Jeg tager den. Hjertestarteren, har du taget den? Nej, jeg tager den nu. Den er herover. Hey, what's that noise? It's your death! Oh fuck! Fik shot, man! Jeg løb lige at redde dig, man. Ja, du faktisk kan reagere. Hvad er problemet? Kom nu. Der er en boomer, ikke så? Ja. Jeg hopper op, man hedder. Fuck! Smed ham. Guilty, sorry. Kommer der flere? Pas på. Vi har en behind the scenes. Og man kan komme herind og så skyde dem faktisk, det er mega nice. Ja? Man kan være herind og så måske skyde dem. Der hvor flammerne er. Jeg er på. Oh fuck! Okay. Nice. Har du skubber? Nej, jeg skubber ikke. Det er, jeg er ikke nærheden af jer overhovedet. Jo, det er du da. Fuck! Hjælp! Hvad sker der? Nå, det er fordi der... Lol, det stod i vejen. Det stod i vejen, den der dumme. Lol, den der stod i vejen. Hvorfor kan jeg ikke skubbe den? What the hell? Okay, jeg skal lige give mig selv liv. Nå! Guys, ikke helt, jeg har piller her. Nej, men det gør han nu, så. Okay. Pas på, Christian, rolig nu, mand. Nej, det er ikke mig, det der. Nå, det er Tommy. Thank you. Undskyld. Hvis på ved siden af jer. Okay, ikke noget. Ja. Reloading. Og Benet, lad mig med. Stop, fuck. Benet, det lyder som fransk. Jeg ved ikke, man er. Det er sikkert. Ja, det er en sang. Tom, bare rejse dig op. Hvis det... Jeg gør det bare stille og roligt. Hvor er der pils her? Jamen, guys. Pils her. Guys, derfor, I skal ikke bruge jeres, første, mand. Og pas på, der er en, så der er zombier derovre. Jamen. Men grunden til hvorfor jeg bukker mig, det er også fordi jeg sikrer mig, at der er sikkert ikke nogen, der skyder mig. Nå ja. Jamen det var kun mig, der var bagved dig. Hvor the fuck, du skyder dem? Det virker ikke. Nej, men du skal skubbe ham. Åh, oh, jeg har et liv tilbage. Oh, the fucker. Nej, men så falder du bare ned ham. Der er en smoker et sted, pas på. Dårlig, hvorfor gør du mig en drømme lige? Det er fordi, at her... Vent til at bruge den storm, når vi kommer hernede. Jeg har brugt den. Nå, oh. Husk, guys... Shit! Guys, når det er, vi kommer ned, så skal vi storme. Okay, er I klar? Yes. Nej, de kommer bag. Der er en pipebomb her. Oh, fuck. Hvad fanden? Der er en pipebomb her. Oh fuck! Chucky. What the fuck? Oh shit! Hell, Chucky. Thank you. Jamen. Det er værd med at skulle foran mig, mand. Og nu skal jeg bruge liv for helvede. Ja, vi skal også storme hernede. Der er Magnum herinde.
hvis I vil have pistolen. Hvor er Magnum? Herinde. Ja, det kommer her. Følg mig. Hammer, den er vej. Den er hammer, herovre. Den er vej. Herinde. Giv mig den Magnum. Vi skal bare skynde os, inden der kommer flere specielle zombier. Ja. Ja. Hvorfor kan jeg ikke få dobbelt Magnum? Det kan du... Nå, nej, det kan du ikke. Du kan kun have en af dem her. Desværre. Er den ikke kraftigere egentlig? Jo, den er kraftigere. Det, du kan flå ud af zombie med. Ja, nok bedre den her, så. Men guys, husk, vi skal skynde os. Når der elevatoren åbner, så skal vi skynde os. Skal jeg kaste en pipebomb? Nej, jeg mener en... Jo, så kast den ind i ilden, okay? Kast den ind i ilden. Okay. GG. Jeg synes, der var sådan... Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Fuck you. Husk, der kommer ikke sådan hårdere her, så pas på. Are we ready? Skynd jer tage et våben, Hvad er det? No, du skal ikke kaste den der, Jeg kan ikke se noget. Hvor er jeg altså? Jo! Jeg kan simpelthen ikke se noget, det er så åndssvagt. Guys, der er første herinde. Fucking stop med at gå foran mig. Hey, behind you. Fuck man, jeg skyder jer hele tiden, undskyld. Ja, yeah, men fuck dog dig. Jamen det er fordi, I står i vejen. Den er god. Jeg kan lige så godt prøve... Nej, den er dårlig, den der, det skal jeg ikke have. Jo, nu. Vi er til enden alligevel. I kan ikke se noget. Det er åndssvagt. Hvis på Christian ikke går for langt frem. Nå, oh, nej, ja... Jamen... Jeg har adrenaline shot. Nice. Vel, hvor kommer vi... Klar? Ja, da. Jeg skyder bare ud i blinden lige nu, det er så åndssvagt. Pas på, der er nogen, der ikke kan blive brændt. Og det er ikke så svært det her. Er det ekspert der stadigvæk? Ja, ja. Åh, okay. Oh, fuck. Hold. What the hell? Kast en granat. Ej, spidt. Hop, ham. Spidt, løb. Shit, man. Det kliver ham. Jeg har et liv tilbage. Okay, go, jeg har en pipebomb, tror jeg. Skal jeg kaste den? Jeg har en... Ammon, jeg slår det ihjel, okay? Ja. Jeg slår det ihjel, Åh, shit, jeg har mistet halvdelen af liv. Hvorfor slår du? Nå, du vil... Ja, okay. Så får du mere liv. Bang you, soldier! Let's go! Ammon, du har våben her. Ammon, du har... Hvad? Okay, lige meget, jeg tager bare bold op. Du kan se, nu er der mere liv, ikke? Jo. Og du har halvdelen der også, sådan der. To gange. Jeg tænkte på, om vi skulle slå ham der Benne ihjel, og så får han også liv. Skriv det først, så han lige ved det. Ja, jeg skulle lige. Pas på, der er en... Bare rolig, jeg skal nok holde øje. Ej. What? Okay. Skriv det. Jeg har skrevet det. Hans jord skal være op i her. Okay, jeg tror ikke, der kommer nogen. Nej. Der er en der, altså. Får jeg mere liv, hvis du slår mig ihjel, eller hvad? Nej, det får bare halvdelen. Jamen, så jeg har for så kan jeg sætte fint nok, er det ikke? Hvis du slår mig ihjel nu. Nej, men jeg kan ikke defeat you mere, vi har ikke flere. Nu, vi er klar nu, ikke? Jo. Er klar? Okay, jamen. Så. Skal lige høre. Der er god musik, der kommer fra mig. Musik fra mig? Der kommer også noget kors på den musik, når man klarer det. Lol. Jeg tror, der vil komme... Tænker du på en god lakken. Koran til alle. En granat, Kirsten. Lol, det kunne være awesome, når man lige lukker døren fra...
safe house, så siger den, wow, wow, fight power. Det gør den også. Det burde den også gøre. Men nummeret, det gør den ikke med mig. Hvad er her? What the hell did you cheat, man? Nej. Behind the scenes, asshole. Roller. No pain, no gain. If you gain. Wow. Testing. Sorry, my mind's gonna snatch your brain. I'm so straight up skill. I have no skill. My ass. Men det er awesome, så langt vi er kommet, mand. Jamen, man. Husk, okay. Du må ikke bruge dit... Du skal ikke, hvad hedder det nu, bruge din kun hvis det er sort-hvid, så må du kun bruge din, hvad hedder det nu, din første, okay? Ja. Fordi... Fordi tricket er her, det er... Er det en granat, du launcher den der? Nej. Hvad er det, det siger? Hvad for noget? Det har. Hvad siger? Det har, jo. Nej, det er bare en maskinepistol. Kan I se det her billede? Ja, det er der, når du prutter mig. Ja, det er. Nål. Er det ikke min te? Nål, min er en nisse. Ready? En lille sød nisse. Ja. Ja. Jeg skal se, jeg har en adrenaline shot. Ja, det der, det der, det. Ja, det er helt go, go, go. Jamen husk, vi skal ikke storme. Ja. Åh, ja, selvfølgelig. Oh, wait, den vej, what the fuck? Vent! Med! Oh, jeg går alt for langsomt lige nu, det er sådan svært. Nej, men tæt, tæt en hearing, tror jeg. Nå, jeg er god idé. Hearings, boys. Der er en boomer. Så nu er jeg hurtig. Hvad så? Åh, shit, der er en hunter der. Der er nogen, der skyder mig. You shot me. Åh, oh, nej! Spiller! Lol! Hvad skete der det? Og pas på at havne med det der... Kan jeg hoppe? Sådan der! Christian, vi skal op på taget! Kan vi ikke det? Tag en af det der! Oh. Op for helvede! Så mange zombier lige pludselig! Kom med, hjælpe! Ej, fuck! Vent, jeg skal nok hjælpe dig! Okay. Bare få mig op, Christian. Jeg skal nok hjælpe dig. Helt meget. Husk ikke bruge først... Ikke endnu, i hvert fald. Heller er bedre. Hov, I har en, hvad hedder... Pipe bomb. Eller en bomb her. Prøv at pas på, guys. Du kan ikke lige gå væk. Fordi så kaster jeg nemlig den her, så skyder jeg den. Der har man den granate launcher her, men du skal ikke skyde på os, det er vi. Nej, men jeg skal bare gøre sådan her. Og så er jeg klar til at skyde den så, når de er på vej mod os. Ja. Der er en der. Hov, er det ikke... Nå, skal vi den vej ned? Ja, du kan slå et lille havn. Wow, shit! Du skal bare passe på, at du ikke skyder for tæt på os. Tommy? Ja. Skal vi ikke den her med safe house, kunne vi vente om? Yeah! Lol, ja, det kan du huske, det er mega over. Lol, gør det ikke. Vent, guys, tænd den der pakke. Oh, fuck! Den starter! Fuck. Den er nødt at skyde den nok rigtigt. Nice. Vent, guys, jeg har den her bomb her. Bomb. Han spurgte, what the fuck? Hvad sagde den det? Det sagde den nok, og... Det siger den, når ting eksploderer. Så siger det, kommer sin support, han skal forgå. Men det skal lige have noget liv. Er det automatic? Ja. Nej, det er... Men jeg skal bare arbejde på, fordi... Hvad bliver der af dig her, mon? Nej, jeg skulle bare lige se, om der var nogen våben. Der kommer hårdt. Jeg spørger, der kommer hårdt. Og guys, husk, at smække deres ammunition. Nu! Nu! Hvad nu? De kommer bagfra! Pas på, de kommer bagfra! Ja. Og ham, pas på det der. Oh, sorry. Skal jeg heal Tommy? Jeg healer lige Tommy. Nej. Ja, du skal ikke heal mig. Jeg klarer mig. Et liv tilbage. Oh, fuck! Ja, det var hack, det der var. Ja, det var. Han rammer ikke. Der er en chokke. Hvor? Der.
Prøv at se, vi allerede har brugt din hildepark rundt om der til, at har gjort det. Gjort hvad, man gjorde med? Har healet, og prøv at se, nu har han lidt liv igen. Ja. Yeah. Det er lidt en dum idé at heal allerede. Det er en rigtig dum idé. Der er en pipebomb der. Pipebomb, ja. Okay, den tager jeg så. Og en nærkampsbomb, hvis vi vil have det. Nej, det gør jeg ikke. Ah. Vendeligt. Bare sig til, når I er klar til at kaste nærkampsvåbnet. Ja. Er det okay, der er også en, bomb der. Ja, ja. Det kan jeg også skyde. Oh, shit. Hvorfor gør I det nu? Nå. Jeg synes, I skulle have kastet den ned, og så... Husk at passe ammunition, fordi ekspert, det er virkelig grådig med jeres ammunition. Mm. Få det tjekket op. Han smukker herop. Skal vi derned? Ja. Okay, jeg tror, det er den, der har mistet liv, du skal tage afsted først, tænker jeg. Skal det ikke? Jo, jeg gør. Der var den killing med en arm. Hør på at smukke. Kan I ikke lukke døren egentlig? Nej, hånd der. Oh, shit. Nice. Okay, jeg skal nok tage dem bagfra. Okay, I er nødt til at dække min ryg. Så tager jeg dem, der er bag mig. Nu! Hjælp! Oh, shit. Nå, det er der, what the fuck? Nå, så ham slet ikke, han var fucking in the shadows. Ja. Hvad betyder Molo? Nå, det er Molotov. Ja. Jeg tager den. Det er så provokerende at give folk piller lige imens de skal stå eller andet. Ja, det er. Bare videre, jeg skal nok beskytte jer her. Der kommer hårdt. Hvor? Ah, what the hell? Ah, fuck! Jeg skal ikke kunne få mig! Tænk på de andre først. Tænk på, hvor du skal tage sig. No, what the hell? Hvad skete der? Chokke han. Han tog på æg. Shakur. Secure. Sådan der. Så min primære våben, det er den der. Yes. Så health pack har jeg, yes. Så er nu er klar. Og vi kommer til at give den til dig. Nå, men tag den tilbage. Ja, giv mig. Jeg kan mene. Var du? Nå, det er du. What? Hvorfor giv den? Det var mindst liv. No, det er fandme ikke tid til at fuck op med min tastatur nu. Hov, der er en sådan hedder ting der. Grab. Oh, ja, den har jeg. Den tager jeg bare. Vent lidt, min tastatur den fucker. Ja. Det gør det lige hurtigt. Jamen. Vent, ikke gå for meget frem, Christian, så. Nå. Der er en molotov her. Kan jeg ikke lige beskytte mig med zombie? Jo. Jeg kan lige gå hen til dig så. Kommer ikke nogen mod dig i hvert fald lige til videre. Der er en molotov, hvis du... Sådan der, jeg håber det hjælper nu. Thank you. Go. Jeg hader når man gør det værd med folk. Det var fucker bare din tastatur. Kan vi komme op på de der tage der? Eller de der tage? Yeah. Ah, fuck. Oh, what? Shit. Hello, last with that crew. Ah, fucking boomer. Hvad er der tilbage? Jeg tager en molo. Vælde. Jeg kaster lige en bombe her. Bare ind i safe house. Ja, det gør jeg også. Jeg mister allerede en del liv. Fuck! De står i vejen, de lorte ting der. Men Ned står stadigvæk alene derude. Jamen, vi er herude. Nå, der kommer ikke nogen. Okay, han er ikke god, den er. Ah. Bare videre. Lad på witch, hvis I rammer hende, så dør I på stedet. Hvor er en witch? Ja, holy shit. Dør bare med et slag, tror jeg. Ja, et slag, så dør hun. Åh, oh, shit. Dør vi, eller dør hun? Hvad? Dør vi, eller dør hun? Hvis I ikke slår witch med et hook, så dør I. husk at slukke lyset, når witch er der. Ja, også på jeres værelse.
skal slukke lyset på jeres værelse. Lol, det er Soldier, der er penis cupcake. Guys, vent lige, jeg har noget explosive round. Lad os ind i area. Oh nice, der er en bomb her. På lidt. Hov, hvem tog den? Boomer. Boomer. Ah, nu bliver jeg taget. Kom lige, den hammer her. Kom, hammer her. Lol, jeg kan igen at blive herfra. Oh shit. Vent. Prøv at se, prøv at se. Jeg kan stå her, og så genopleve ham. Lol, prøv at se. Lol, hvor falder du ned? Den her. Oh fuck, jeg skød efter Witch. Heldigvis ramte jeg ikke, mand. Lol, hvad er det? Lol, det er Christian tager en defib. Defib unit? Ja. Nå, jeg... Er det ikke en defib, det der? Nå, nej, det er bare, undskyld, brændende ammunition. Prøv, jeg skulle da kun 50 af den her, det gider jeg sgu ikke at tage. Prøv vent. Okay, jeg vi skal altid gå mindst to. Vent lidt. Pas på Witch. Nå, bare rolig, jeg rammer hende ikke. Nå, jeg har ikke flere skud af den, fuck. Nå, lige meget, jeg kommer. Kom, gå. Der er en jockey, baby. Shit! Hvor om bag? Om bag mig, eller hvad? Et eller andet sted deromme. Jeg chokker. Ej, what the hell? Lol, er det lol. Ingen kørelejlighed. What? Hov, der er sgu da mennesker dernede. Dem kan vi smadre. Eller ikke mennesker. Der er zombier dernede. Kan vi ikke smadre dem dernede? Jo. Herover. Jamen, det spiller ammunition om. Nå. Sure. Svær med. Sure, man. Ej, ved du hvad, jeg vil sgu da hellere have en lærkomstvåben. Vi skal så også noget storm. Skal vi det? Ja. Hvorfor? Det er fordi det der med colaen der. Nå ja, det er så også rent nok. Og vi skal også storme i næste bane. Og faktisk resten af mappen skal vi storme. Wow! Det tager jeg også. Hvordan fuck kan han? Hvordan oops, fuck kan han ramme os? Sorry. Ja. Har vi sikkerhed? Klar til. Wow. What? Oh fuck, Jaja. Ah. Hvor er han død, han er død. Thank you. Oh fuck, jeg er sort og hvid. Okay, helt op. Det er jeg også. Okay. Jamen, det. Hov, hvorfor hælder du mig op? Det er så hvid. Jamen, det er lige meget. Nej, så dør du næste gang. Okay, guys, skal vente. Der er den der kæmpe ting, der jeg smed, så... Ja, der er ikke nogen zombie ved den. Nej, men prøv at vente, ikke gå ned. Længere væk. Ja, det er det. Nej. Sådan der. Hvis de kommer mod os, og ikke smadrer den endnu. Sådan der. Pis. Ikke skyde den. Bare bliv ved. Så skal jeg nok lige prøve at kaste den sådan længere væk. Der er en molo her. Oh, fuck! Pas på. Fuck, hvad sker der? Ammo, der er en molotov herovre. Kom bag med her, hvor jeg står. Nå der, skal jeg tage den sammen? Men bare pas på, du ikke rammer os. I'm gonna take you here in sprites. Den kan bruges på en skidt tank. Pas på, vi splitter. Jeg tager den lige. Lol, I'm sorry. Hvorfor kan jeg ikke komme over? Så nu kan jeg. Vi snakker om, jeg skulle sgu ikke en kammerat. Oh fuck! Nå ja. Oh fuck. Oh, jog on me. Fucking jogging. Åh, pas på, der kommer en her. Jeg vil være med, det er faktisk lidt nemmere at spille ekspert på etteren. Der for toeren. Der er ikke så mange specielle zombier. Ja. Oh, ups. Sorry.
Der røg noget af mit liv. Jeg putter en charge her. Hvor er det skilt der? Det fløj bare vildt. Der var der en molotov der. Yes. Jamen jeg har sgu da molotov, så... Nå, der er en zombie der. Ej, hvordan går det? What the fuck? Jeg stod og skyder ham i hovedet. Det virkede ikke. Axe. De der zombier, de snyder det, hvor det er lige igen for dem. Og Hammond, husk, når du ser en tank, så løb. Ikke lige ved den. Det gør du. Fuck you, bitch. Så håber vi, de kommer bagfra. Oh, jeg kaster en molotov. Vent. Jeg kaster en molotov. Der røg lige. What? Hvad fanden? Der var en zombie bag mig. Det kommer fedt fra nu. Så prøv at kigge til din højre. Prøv at kigge til din højre. Prøv at se mig blod der på væg. Ja. Oh shit, jeg troede lige... Ja. Men nu er jeg vist først. Men guys, husk... Fuck! Den hoved, den det var en home wound, den der. Nå, den fløj over den side. Ja, der er en molotov der. Eller en pipe bomb. Shit. Oh. Sorry. Det der er sådan et defeat unit. Jeg har ikke noget ammunition, man. Jeg har også en gas herovre. Jeg tager den på, der jeg kan høre en charger. Prøv lige at vente, jeg kaster den lige derovre. Sådan der. Lad mig lige kaste den højere op. NEJ! Jeg har ikke noget ammunition, desværre. Prøv lige at vent. Ikke gør noget. Lad være med at gå så tæt på. Spitter. Sådan der. Ja, den Tommy, han er bare endelig liv tilbage, mand. Tommy er her. Tommy. Hvad? Tak. Okay, jeg skal ikke gå derop. Vil du ikke gå derude? Fordi der er en splitter. Prøv lige, jeg kaster lige en pipebomb. NO! Ups. My bird. Ja, okay. Ja, vi er ikke videre noget. Det har jeg også brugt for. Holy fuck. What's fuck? Not dead, Jette. Not dead, Jette. Run! Jeg hader det der, det er bare hurtigt løb. Wow! Jeg vil ikke tage mine piller nu. Kører en boomer. Gaben. Ser den Gaben, er der boomer? Yes. Tommy, han er bare intet liv tilbage, mand. Hvor meget liv har du overhovedet, Tommy? Er det der? Et. Sorry. Det finder godt sat. Nej, fordi vi skal bruge den, når den skal storme. Oh, what? Der er en zombie bag med mig. Jeg hader det. Bare et slæs. Lol, døde du? Hvordan kan det være, at du ikke døde? Jeg er ikke død. Og nu er jeg sort og ved. Fuck. Jeg må ellers tænke det. Jeg har liv, hvis du vil have en. Fuck! Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Nej! Hey! Okay. Sorry. Det er lige meget. Bare hurtigt redder. Ja. Hvad er der skidt der? Skidt ham i stedet for. Skidt der? Jeg skidt ham, ikke? Skidt jeg ham? Ja, det siger du smøg. Lol, what the hell? Det er lige meget, om jeg er sort og hvid. Jeg er ligeglad. Ligeglad. Nå, jeg ved godt, hvorfor nu. Hvad er det? Hvad er det? Det er en bombe ting.
Pas på, Rich. Pas på, der... Jeg ligger sådan... Kom tilbage, Christian. Og hammer. Hvad er det? Nå... Det er sådan noget, der giver... skyder ild. Pas på, charger. Giv en ild. Hvor, charger? Jeg kan tage med Steve. Hold da døde. Hold døde du? Nej. No. Hvor er du? Det er fib. Vi er ikke en defeat unit, desværre. Fuck. Nå, bøn. Balls. Vi har no diff, bøb. Lad os prøve at tjekke det. Han kan komme her lige om lidt. Fuck. Kan du komme hårdt, Wow, hjælp! Hvor er jeg henne? Nå, der er ikke noget, nej. Sorry about that. Der er ikke noget herinde. Hurtigt luk døren, så han kan komme herind. Ja. Og genopleve. Ikke skyde. Er det witch? No. Hvad er det der charger der? Okay, der er pipe om derovre. Eller ikke en pipe. Ikke om, jeg kan bare den bitch. Hos mig er det ikke witch, det er soldier. Lol. Der er sådan, der er charter dernede. Jamen, det er... Med witchen, hvad skal vi gøre med hende? Der er en charger. Skal jeg kaste en ting på? Skal jeg kaste den her mod den? Den her bræk ting. Fanden er charger? Hvordan er det? Ja, du kan ikke se ham. Pas på. Jeg går lige. Farvel. Han er død. Nå, okay. Men vi skal passe på Rich. Nej, der er flamme. Prøv at vente, eller lige gå ud. Sådan der. Husk at slukke lyset. Hvad er det til, når jeg går tilbage, så kunne jeg brænde en mand? Men jeg har den her... Ting, jeg har Molo, men... Jeg har den her bike her ting. Jamen, den er dårlig. Der er den. Jeg vil lige prøve noget. Kan du ikke bare gå forbi? Hvad sker der, hvis du går forbi hende? Hun bliver bange. Og hvad? Hey, lol, hvordan kom du derovre? Det er det, jeg hopper op på den der, hvor det havde. Lol, kan du... Nej, prøv at vente, kan du gå forbi det der hegn der? Nej, jeg kan ikke hoppe... fuck! Lol, hvad skete der? Hvor er du henne? Nå, jeg går lige væk, farvel. Jeg gider ikke lige møde hende der. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Jeg svandt lidt. What should we do? Jo, hun går tilbage. Der var det, nice. Jeg tror, der er en zombie bag ved en eller anden. Det er ikke mig. Jo, der er en zombie lige der. Åh, der. Hvor er det? Gå nu fremad, det dumme bitch. Ja, det er så puffen fremad, man. Hej, lille bøbbe. Jeg elsker dig. Der kommer hårdt. Måske skulle jeg aldrig have skudt det. Wow, fuck! Sorry. Er der zombie? Nej. What the hell? Hvad skete der? No charger? No, sorry Christian, min ven. Er du færdig med dig, siger mig? Det er fordi, du var foran mig, din bitch. Hvad laver du? Ja, det er fordi, jeg så det hvide. Ja, det er jeg også. Fandme også sort og hvid. Det er også, altså... Vil I, det kan være, jeg kan slå den ihjel nu. Shit. Men nu brænder hun der. Er hun ikke død endnu? Nej, hun skrev altså min... Jamen er hun død? Hun lyder. Det var herres ende. Fuck. Der er nu noget, hun den bitch. Fuck, I begge to er så hvide, mand. Shit. Jeg bor med at skyde ud nu, fordi de dør i baby. Hvad er det, hun har? Nå, det der bræk der. Nå, lad os gå. Lad os hurtigt. Gå. Der, jeg ved, der er medic her. Skal vi ikke tage noget liv? Vi bliver reddet hernede. Skal vi ikke tage noget liv, Tommy? Der er noget liv herinde. Jamen, jeg har liv. Jeg tager den brun til dig selv, så. Fuck! Pas på i sort og hvid, pas på i sort og hvid. Når jeg mister det, jeg har nu, så dør jeg. Mand, hvor det tager mig ikke, hvor hurtigt jeg. Thank you. Er du død? Nej. Hvor hurtigt er du død? Hvor det tag. Er der ikke flere defeat unit, du ved her? Nej, jeg vil fandme ikke tale med ham der dude'en der. Nej, men gør det ham, gør det, så bliver vi reddet. Nej, men jeg skal lige have nogle våben og liv og sådan noget shit der. Yeah. Inden jeg overhovedet gør noget. Ja, mig og ham der dude'en der skal også lige over en helpark. Skal jeg tale med ham? Ja, bare tale med ham. Skal jeg tage en helpark her med, eller hvad?
Jeg har taget det, jeg kunne. Jeg gemmer den til jer. Oh, jamen, vi skal alt med, vi kan. Af hele pakker. Skal jeg så tage den her? Ja, bare tage den. Thanks for the guns, honestly. We all appreciate it. You better not be screwing with us. Nå, hvad skete der? Vi kan redde. Hvordan gjorde I det? Der var en dør her. Hurtigt, go. Nå, ja, jeg kommer nu. Bare jeg tog den, haha. Lol. Så tror jeg, han er bare ikke nogen for sådan. Jo, armen har. Hvor skal man hen? Ham, det er den anden online. Skal vi gå ud her, eller hvad? Vi skal den her vej. Hvorhen? Heroppe. Nå. Pils her. Okay, her skal vi bare storme. Er du klar, Christian? Skal vi storme? Jamen. Ja. Jeg har en bombe. Eller en bike-ting. Ja, har man brugt den, når det er, at der kommer hårdt, okay? Fordi vi skal have cola til ham, der er dyvlen der. Og der hvor du har kastet den, ikke? Der hvor zombierne samles, der kaster jeg en molo der. Jamen, er det ikke bedre at kaste din bræk derovre? Jo, skulle vi skyde den. Okay, jo, det klar? Ja. Yeah. Jamen, skal ikke gå i derinde, eller? Jamen, Tom, går du derinde, eller skal jeg gå derinde? Vi begge to gør. Nej, men der er en, der skal vente herude, tænkte jeg. Måske det er også fedt, mig og Bennett står herude. Okay. Jeg kan for eksempel tage colaen, og så kunne du beskytte mig, Christian. Ja, okay, jeg bliver herude. Så løber jeg hurtigt som muligt derhen. Og jeg bliver herude, så. Klar? Jeg kan bare godt lide. Okay, jeg skal nok holde øje herude fra, så. Okay, jeg kan med, så okay. Jamen, det handlede ikke noget. Jeg tror bare, han tager med. Bare skyde. Ja. Go. Run. Råbe lige. Jeg hjælper lige med. Okay, jeg kan kaste dem. De kommer nu. Go. Ja. Skynd dig ud. Vi skal cover you. Okay, okay, de smadrer hinanden. Bare... Kom, stadig. Ja, tak. Go. No, du må ikke gå forrest. Fordi så kan jeg tage det der foran dig. Fisk, oh shit. Oh fucking Ben. Ja, jeg står bagved dig her. Nej, bare kør. Go. Ikke stop. Der er zombie her. Okay. Kan vi hoppe op tilbage igen? Kom. Lolle, kan vi hoppe op igen? Bare kom. Lolle, kan vi hoppe tilbage igen? Hej. Fucking zombie. Jeg har den. Oh shit, sorry. Han skyder nu. No! Bare go. Har du en zombie? Ja. Åh, okay. Oh, fuck, jeg er alle sammen nede. Pas på. Der er rigtig en rotte her. Jeg skal nok beskytte jer bare. Væk, dø. Okay, tag... Skynd jer til den der popcorn... Eller popcorn. Den anden venner har brug for jer. Coca-Cola. Hvor er Coca-Cola'en? Jamen, den har jeg aflet her. Har du den? Okay. Ja, skal... Okay, hjælp ham op. Jeg er den eneste, der har grøn. Holy shit. Hvad er det? Jeg er godt helt om puk. Nogle af jer. Jeg er bræk. Hov, hvad var det? Hey, jeg kan ikke komme over. Det hælder ham op. Sådan der, nu kan jeg. Nej, det kunne jeg have gjort. Og fuck det. Okay. Hvor skal vi henad? Vi skal den der vej, ja. Jeg står og skyder dem i hovedet, hvad sker der? What the hell? Han skyder dig i røret. Du skyder dem i hovedet, det virker ikke. Hoppas på, nu kan jeg ikke skyde dig, fordi at nu er jeg sort eller blå ting. Jamen hammeren, vi kan slå dig ihjel inden runden begynder. Næste runde. Fordi så får du igen halvt liv. Ja, fuck, jeg tror også, jeg skal. Ja. De kommer ikke om bag os, tror jeg det. Der smukker på taget. Oh fuck, smukker. Oh, thank you. Der kommer ikke nogen bag os, gør de det? Jo, hvis vi bare hurtigt løber nu. Helle, jeg har en bræk. Eller hvad hedder, jeg har bræk på mig, så... Der er gode ting her. Jeg skal ikke løbe. Guys, der er bike på mig. Jeg kaster lige. No, jeg skal ikke skudte. No. Jeg burde komme hårdt bagfra. Ja, jeg er parat. Jeg skal nok... Tommy, hvis du går fremad, så skal jeg nok skudte bagved. Tank? Der kommer en tank. Shit! Skal vi ikke bare hurtigt løbe ud nu? Jo. Go.
Vi kan ikke nå så med hjælp. Hvorfor lige bukker mig nu? Åh oh, shit, det er bare mod jer lige nu. Bare en lille fucked up slat. Dø så jo, motherfucker. Jeg redder dig. Okay, jeg skal nok prøve at beskytte jer. Fuck! Er du så det hvide, Tommy? Thank you. Nej, nej, nej. Go, go, go. Fuck. Åh, oh, sorry. Vil du slå mig ihjel? Hvad sker der? Lad mig. Ja, jeg er inde, Go, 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 go. Luk døren, luk no! døren. No! Lol. Tupac. Han er død nu. Rest in peace, Tupac. Slå mig lige ihjel. Er der nogen, der kan slå mig ihjel? Ja, så stille, så stille. Åh, oh, goddamn, vi nåede det ikke. Nå, det er meget. Og som en, så har jeg mere liv. Lad os spawne igen. Ja. Holy shit. Men for det også, var det også beklaret om mig? Yeah. Hammond? Burgess, ja. Der var også mig og ham, mig og Tommy og Jakob på et eller andet tidspunkt, ikke? Mm. Der spillede vi også, hvor det var, at i stedet for, så skulle vi gå ud en efter en. Eller så hvis, for eksempel, hvis du gik ud, ikke? Yeah. Så gik du alene ud, så skulle du prøve at nå over til det andet safe house. Nå, det var ikke med Jakob. Var det ikke med Jakob? Jo, det var. Det var med Mathias. Fucking over Mathias, ja. det var så fucking awesome. Det kan vi også prøve, hvis der er der noget. Mhm. Jamen, ikke? Kan du huske, hvad fanden hun hedder? John, vi kaldte ham. Ja, John, ja. John. Hvad var det nu, vi kaldte ham? John og så ingen af mig. Jamen, vi kaldte ham for John. Men de hele sig to. Nej, det var fordi hans stime havde ned. John er ingen andet. Ja. Johnny Bravo. Jamen, du kan fandme også sige. Er det ikke difficult? Nej, oh, thank you. Jamen, husk, difficult er vigtigt, mand. Hov, vent lidt, Han er også sådan. Jeg åbner, No, no, vent. Nå. Nu kan jeg altså ikke skyde nogen af, så rammer jeg bare jer. Ja. Ja, det er også det, jeg sådan lidt også siger det. Okay. Sådan der. Okay, vi er nødt til lige at ikke sprede os, men vi er nødt til at stele os. Sådan at vi... Okay, Christian, jeg kommer med dig så. Ja. Men hvad prøver vi... Nå, okay, Christian, lad være med at gå så hurtigt. Undskyld. Det er bare mere... Ja, det gør din ryg, så det gør du min ryg. Sådan du ja. Siger. Eller hvad mener du med, det er ikke min, jeg dækker din? Sådan mere, at så er der ikke, der kommer... Undskyld. Nej, det gør ikke noget, det var meget. Men du kan... Hvis du kigger foran, så kigger jeg bagved dig. Okay. Så der ikke kommer nogen bag dig, der nemlig og skyder. Ja, jamen det er også det, jeg tænker, fordi vi er fire, ikke? En kan kigge foran, to kan kigge i siden, og sådan en kan kigge bagved, kan I se det? Det er awesome. Det er det, jeg mener. Ja. Yeah. Yeah. Guys. Jeg tager nærkens håb. Ja. Det, jeg skal også. Ja. Yeah. Jeg bunder en splitter herop. Jeg kommer hårdere. Ja. Åh, yeah. Oh, shit. What? Jeg skyder... What the fuck? Jeg skyder om i hovedet og lidt sådan noget, det virker bare ikke. Hvad er det? Ah, fuck. Oh, hey. Kan jeg skubbe dig ned, egentlig? Sådan. Ja, men... okay. Men jeg mister ikke liv af det. Fordi der er ikke så langt nede. Nå. No. To gange. Men husk, vi skal også tænke på tank. Ja, yeah, han kommer her. Jeg kommer også... Fuck. Ja. Jeg har molo, hvis det er. Også her. Og så du i det hoved, mand. Ja, så... Lige foran mig. Hvad på, baby. What? Oh, what the fuck, hvem skød jeg? Tror du skød mig? Ja, det var dig. Fuck! Oh shit, sorry. Igen? Come on! Ah, okay, jeg troede lidt, det var dig. Nu var jeg mistet mere liv, nu er den helt rød. Det var bare en zombie baby. Hello, wee! Nå, lad os skød ham, så han bare fløj. Jeg prøver det der pis der. Det var hans pis. Kolder ikke nogen tanker, det var.
banen lang. Ah, jeg fik ham på long shot headshot, man. Oh fuck, der er witch. Pas på. Hvad er det? Nå, det er en sniper, det gider. Woah, fuck. Hvor er witchen? Jeg kan ikke se witchen. Den er bag det der. Hvor? Den er bag ham, det er fandme. Oh fuck. Thank you. Oh fuck, det kommer hårdt på. Vent. Oh fuck. Jeg venter med at tage op. Ja, bare. Nå, jeg passer på dig også. Nå, fuck, det er det, jætter mig. Husk, hvis der er der en dernede, og der kommer hårdt, så vent med at pick ham op. Ja, det er rent nok, der okay, lortevåg. Kan jeg zoome ind? Hvordan? Er det ikke med set? Nej, hvordan zoomer man ind? Okay, zoom ind. Nå, jo, det er rulleting, Nej, det er ikke. Jo. Men sniperen er det. Nå, det er fordi, jeg skal skyde. Jeg trykker på den. Sådan er, så kan vi skyde headshot. Lad os vel lige skyde hele sådan små babies. Ha, lol, headshot. Bare lad dem komme, Hvad laver I? Nå, det var ikke meget. jeg tror, jeg er klar. Jeg tror også. Og hvordan får man læsesigte? Nå, det var det den fordi... der, du havde for den anden der. Ja, det var en anden. Penisse. Headshot. Hvad på? Au. Hvad vil du tage? Ja. Fuck. Mistede over halvdelen af humor. Shit, ja. I kjærp. Hvad er Benne? Der er ammo. Der er ammo. Eller der. Oh fuck! Jeg kan ikke se en skid herovre. Kjærp og gør. Wow, fuck! Lolle, hvad skete der med ham? Zombierne bliver da også tiltrukket af lys, gør det ikke? I det her game. Ja. Gør det det? Jeg ved ikke. Det er ikke bare værd. Holy shit, man! Jeg går. Hvordan kom hun derfra? Oh shit, sorry. No. Slit om. Jeg hælder bare lige op. Nå, fuck. Fucking, man skyder på den fuck bitch. Der er en chokke her et sted. Er det det? Fucking vinter fra mig. Ja, og en smoke. Fuck. Okay, mens du lige hjælper mig om, så skal jeg nok lige beskytte jer. Jeg skyder hånden af mig. Oh yeah. Lad os hurtigt gå op. Nej, men lige vent, der er piller, der er piller til dem. Der er en adrenaline shot, jeg tager den. Nej, måske vi skal give Christian. Prøv at vente, Christian, tag den. Hvordan giver man den der? Det er på højklik. Gør lige, du giver ham den. Hov, what the fuck? Nå. Jeg prøver at komme hårdt, gør klar til hårdt. Gå til et hjørne eller et eller andet. Ja, det gør også lige, så er lige et hjørne. God idé. Au, what the fuck? Jeg er på grund af den fange ting der. Nu er Benne sidder først nu. Er det? Ja, han er derovre. Jaha. Hvis man går over til os, er der ikke sket noget. Vel, er jeg den eneste, der har grønt liv, lol? Ja. Go. Pas på. Nej, de kommer bare lige pludselig. Ja, det er derfor, man skal virkelig have headsetet. Ja, man skal virkelig høre. Mhm. Der er en witch her et sted. Lige der. Bag ved dig. Okay, det er bag med mig? Hvor er witch? Nej. Witch er her. Ja, jeg kan godt se den, Jeg er på charger. Hvor? Et andet sted.
Jeg ved ikke. Nu stopper det her, hvor den er. Oh fuck! Er du... Oh shit. Prøv lov, jeg kan lige have Witchen. Hun er lige ved sådan en charger, der skal... Hun gør ikke noget. Nej, nej, nej. Nej, de er samme hold. Ja, de er bare venner. Øj, hvordan tager du en charger? Ja, det går fint nok. Ah, what the fuck? De faldt lige bag ved mig. Oh shit, sorry. Ah, fuck! Jeg kan ikke se noget. Det er tæt, tæt for dit lys. Hold. Åh, jeg er nede igen. Vent, hvor snit så håber. Er det det? Nej, no. Nej. Jeg er død med det samme. Okay, guys, ikke bare sige, vi skynder os op nu, man. Jo. Nu går vi bare mørkt. Jeg skal have sådan en automatic. Ja, okay. Godt. Hvad? Just making nej, sick? Nej, jeg bagbrød ham. Lol, vil han tage... Vil han lave cigaret nu? Nu er det så sick. Hvad snakker han om? Okay, jeg er klar til at bare charge dig op nu. Smoke zombie, really. Smoke weed every day. Smoke it. Lad på sige, det er armen derovre, der havde. Bare lad dem komme, bare lad dem komme, bare lad dem komme. Jeg er ikke skyde på dem. Du skal bare lade dem komme, og så bare efter, når de kommer rigtig mange, så kan du nemlig bruge Tommy her. Så bare smukke dem. Oh, ja. Altså på en gang. Okay, go. Go, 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 go. Hvor er du for griner, ikke? Jeg aner det ikke. Men vent, der kommer masser af hård vand. Vent, det ikke nu. Ja, se. Det er derfor, det er godt, der gør det sådan noget. Jamen, vi kan ikke blive her hele tiden. Når de er færdige her, så går vi ud. Jamen. Og stormer. Og det er det nu. Havdings nummer. Fuck, det lagger mig. Ja, det lagger lidt. Jamen, det var så fuck mig. Go, go, go. Men vi skal tjekke alle... Kan vi ikke bare charge dig ud af nu? Jo. Ja, men vi skal også passe på. Hvad da? Jeg skyder over dit hoved der. Ja. Når de har skyden i hovedet, så løber hun bare bydende imod mig. Prøv se her. Hej. Nu kan det ikke fange mig. Haha, lol. Prøv se, guys. Lol. Prøv at se heroppe, det kan okay, vi bare... Okay, let's go. Oh fuck, oh shit, det bliver jo godt foran ham. Os. Oh, mange tak. Oh fuck, sorry. Au, der røg noget af mit liv. Ej! Stop! Fuck! Står du og skød mig ned. Det gjorde jeg også, du står foran mig, okay. Man skal passe på her til ekspert. Det her er meget, man. Rigtig meget. Ja. Det er det, jeg elsker så meget, man. Jeg elsker så meget ekspert. Jeg tænkte, hvis det var i virkeligheden, men... Hov, jeg skyder dig. Jamen, i virkeligheden er det svært en ekspert. Jeg skal hovedet af ham, hende der slog dig, Tommy. Hey, lol. Sex ja. Lags. Oh, fuck out! Nå, jeg fik lige chok. Hvor Honda er på toilettet? Honda er på toilettet, han skal lige pøse. Hvor er Witchen henne? Hun er ikke. Ah, for helvede. Jeg tror, der kommer hårdt. Der er sådan ret godt. Der. Der kommer nogen bagfra her. Ja. Fuck, der er 30 kommer nogen ved toilettet, tror jeg. Jamen, det er Hunter, der er ved toilettet, der. Kan vi ikke bare gå videre? Jo, kom. Vi skal bare passe på, at der er en Honda bagved os. Og han følger efter os, når han kommer fri. What? Jeg står og skyder en, mand. Hvorfor dør hun ikke? De er fucking modødelig eller sådan shit. Eller hvad? Han er ikke sådan. Det er jo weekend. Hvis det skulle være rigtigt, skulle vi kun skyde på deres hoveder. Hvis det var virkelig. Det gør jeg også. De dør bare ikke. Lortevåben, mand. Jamen, hvis det skulle være et realistisk spil. Så skulle vi kun skyde dem i hovedet, så ville de kun dø der. Tommy, kunne du se, hvis det var sådan på eksperter, man kun skulle skyde dem i hovedet? Hvis det også var realistisk, så skulle du heller ikke være hurtig. Hvad? Hvad, Hammer? Hvis det så også var realistisk, så skulle de heller ikke være hurtig.
Nej. Jo, Søren, ikke godt lidt. Ja, nej, ikke jeg. Nogen kan godt, nogle gange kan godt, ja. Nå, men de kan godt gå sådan lidt hurtigt. De kan aldrig sådan løbe som en Left 4 Dead. What? Hvordan døde jeg? Det døde jeg ikke, har man. Eller ikke døde, men jeg... hvorfor faldt jeg ned, du det, mente? Handlingslammet. Hvorfor hedder det overhovedet handlingslammet? Jeg ved det ikke, det er noget dårligt dansk oversat. Ja. Der kommer hårdt. Okay, jeg tager lige en hjørne her, så... Fordi vores dans, det sucks. Hvor er der en hårdt? Det lyder som en kartoffel i munden. Ja, og vi er... Vi kan tokke. Ja. Christian, er det okay, der han? Ja, jeg er klart. Jeg hjælper dig lige lidt. Nå nej, jeg blev død en gang, så mistede jeg så meget her. Fuck. Jeg havde 30 før. Jeg har kun 20. Skal vi nedad igen, eller hvad? Ja. Vi skal faktisk den her vej. Der er en witch her. Vi burde da stoppe. Åh, hvad der helst, jeg ramte, man. Ja, hold nu kæft. What the hell? Nogen er meget dør. Det gør du, Harmon. Hvad er det? Nej, men nå, okay, du skal give den mere til bare Christian. Bare gem den til... Der er Hunter, eller Christian har. Ja. Hvor er der en Hunter? Fuck. Ja, jeg tror, det er en Hunter, man. Oh shit, der er en witch der. Pas på. Hvad burde du komme hårdt, gør der, ikke? Der er også en witch der, pas på. Der er en Hunter, ja. Nu er den døde. Så er man hårdt. Hvad? Hvad ved du, Tommy? Ja. Hvad så mange? Helt lol, Benjamin står bare der. Hej. Nej, han tænker, man ligger sig nok tørt. Kan vi den tænke, hvis de lige oppe i røven af en anden, os tre? Ja, samarbejder. En bøssehost. Hvad spurgte witchen derovre? Ja, husk at slukke lyset. Åh, det har jeg så. Oh, fuck, ja, det synes sgu da ikke nok, det du siger. Jump. Hvad spurgte? Nej. Ej, what the? Hvad fanden er det dårligt til at ramme, mand? Ja, jeg har nu kæft. Okay, jeg må nødt til at heale nu, for jeg er sort og hvid. Også der. Hvor tager vi hen? Jeg har health pack, hvis der er nogen, der vil have den. Ja. Nå, okay. Whatever. Hvor fanden er Benne? Hvor er witchen henne? Hun er tilbage. She's back. Åh, der kommer hårdt bagfra, eller hvad? Ja. Hvor jeg kan ikke se nogen hårdt. Ah, oh, fuck, jeg har ikke noget af mig tilbage. Jamen, det er derfor, det er godt, at jeg har hårdt. Molotov. Jeg tager lige Molotov. What the fuck? Hvad fanden laver han? Hvad er der? Sådan der, du ikke mere. Er vi klar til at gå op? Hop her. Ja. Jeg går op nu, Hvor er... Åh, Tommy, pas på! Ja. Men hvor er en der... My lady main? Nej, vi er witchen. Men hende er gået forbi. Åh, for helvede. Hvor dækker det ikke, hvor om det der? Okay, er vi klar? Men der er en pipebomb her. Der er bare en pipebomb herovre. Jeg har en mål. Jeg har brug for noget her. Lol, hvad er det? Nej, jeg vil ikke miste den her våben. Lol, han gik ikke til Molotov, og han gik ikke til noget om ham der. Hvorfor ikke? Har den lov? Jeg ved ikke, hvordan man tager dem op. Jeg ved, hvordan man tager andet op, undtale det. Guys, nu skal vi snart storm. Ja, lad os hurtigt. Jeg er klar med min Molotov. Fuck! Hurtigt herind. Kom og charge. Kill him. Ej! Nå, jeg har nok en rest. Nå, du falder bare hele tiden ned. Hvad sker der? Jamen,
Det er fordi zombien er slår. Åh oh, nej, vi dømte til døden. Tommy gør dig passiv. Passiv? Hvorfor? Ja, fordi så kan du hente og hjælpe os. Gør dig passiv. Okay. Og der har man gør dig passiv. Hvordan gør I det? Det er at trykke på pauseknappen. Eller escape, escape så pause. Og så pause. Ja. Hold pause, sådan der. Og så skulle man gerne blive spurgt over til os. Lol, hvor healer jeg? Lol, jeg healer dig. What the fuck? Come on. Hold nu. Hvorfor virker det ikke? What the hell? Jeg tror ikke, vi får tæt på hinanden. Fuck, det er bare grusser. Goddammit. Jeg kan godt lige sige det her. Lol, goddammit. Okay, hvad nu hvis jeg gør det her? Virker det så? Har vi ikke en eller anden stol? Prøv at vende, jeg tror det virker nu. Nej, men du, den blokker den der, men så det kan jeg hoppe på dig her, prøv at bukke dig. Prøv at nej, du hopper bare igennem. Sådan der. Jeg dør nu. Dammit. Gør du det? Er der ikke en stol, vi gør? Kan du huske den her, Christian? Ja. Det dør jeg. Men jeg kan hurtigt genopleve ham. Ja. Kan vi ikke gå videre? Det er blinde også. Jeg har en pipebomb og en rocks. Hvor fanden hjælp? Nå, Ben er død nu. Mm. Okay, det er Christian også. Går vi videre, Tommy? Oh. Tommy, jeg tror det er for sent nu. Er det ikke? Nej, vi kan redde dem. Ja, vores lige. Hvordan, man kan ikke passe på dernede der, fordi der er... Der kommer... Lol, der rammer, du rider. Jeg flyver. Ui, det virker nu. Om og hårdt. Guys, I skal have en Molotov. I skal have en Molotov. Og det har jeg. Men har du da en diffy eller hvad? Nej, nej, det er Tommy. Kan vi ikke... Åh, shit! Ja. Kan vi ikke gøre sådan der? Wow! Sådan der. Er det mig, der gør det? Ja, bliv ved med det. Men guys, bare red Benne. Okay, der. Lad os prøve at hoppe over. Yes! Lol! Lol, what the hell? Bare red binde, Tommy. Skal jeg gøre det? Ja, bare red binde. Hvorfor ikke dig? Bare ham. Du er bedre. Fuck det. Tommy, tag mig ting, jeg har nogle gode ting. Ja, ja, nej, foran. Er der noget godt af det? Ja, det er. Tag de to ting, ja. Eller skal jeg tage noget? Har du liv eller sådan noget? Nej. Hvorfor, løb. Go. Vi skal lige huske at lukke døren også, når vi går ind. Der er nogle døre. Nå, jeg tror vi skulle gå ind i døren her. Ja. Er du klar, Tommy? Eller? Pas på, der kommer over. Lad os lige vente lidt. Kom her igen. Og luk døren. Og det sjove er ikke, jeg kan kigge sådan som et spøgelse rundt. Ja. Yeah. Okay, lige... lad os vente lidt. Jeg skal lige banke på døren. Jeg kan se, hvornår alt kommer. Hvor fanden går han også ind under? Jeg er skyder. Smoke weed everyday. Hvad sker der, hvis vi går i den, gennem den der? Nej, kan vi. Let's go. Kom med mig. Åh, hvor? Nå, den vej. Der er mange zombie, der kommer den vej der. For hården af. Så bare luk døren. Kan vi ikke lukke døren? Nej, det kan vi ikke. Åh, kan I... Var der noget derinde? Nej. Oh fuck! Om bag. Ja, jeg går lige nu. Hvad er det på, hvis jeg har ham? Ja. Oh shit. Nej. Der fik jeg en hævn. Hvorfor skyder jeg også hele tiden? Fuck det, tager jeg. Oh shit! Nej! Nu skubber jeg til døden. Ja. Jeg skubber bare. Fuck you, bitch. Okay, jeg bliver åbenbart ikke reddet. Ja. Jamen, ja, hvordan skal vi redde dig? Jeg tror, han er ikke død noget, ikke død. Bitch. Lol, væk. Fuck. Goddammit. Vi klarer den ikke. Vi skal se. Ej. Vi kan ikke ud, Christian. Men det kommer fuck langt, mand.
Yeah. Oh, please, please, please. Ja, jeg tror nok, du er bedst, jeg vil redde dig. Lidt måske. Hvad der er... Hvem tager den der? Der er en boomer et sted. Har man taget den heroinsprøj helt til? Jamen, jeg troede, at de ville tage den. Er der ikke mere af den? Har guys, der piller derinde. Hvor? Det er der piller i rum. Tag lige. Men har man taget... guys, tag pillerne, og så har heroinsprøjen klar, fordi det ikke... Fordi når jeg kommer derud, så skal jeg storme. Men jeg har ikke heroinsprøjen. LOL, hvem gav mig piller? LOL, Benne gav mig piller, what? Han der Benne, jeg tror, han er en loop. Okay, så boom, headshot. Åh, fuck, okay, let's go. Tag heroin. Go. Jeg har ikke heroin. Husk, skynd jer op og slå alarm fra. Ah, bitch. Hvad fanden er det der? De planlægger det. De fuck bots. Kiks godt. En af jer skal bare komme op og slå alarm. Ja, jeg skal nok det aktivere alarmen. Bare en. Hvor er alarmen? Øverst. Nå skal vi over på øverste etage, what the fuck? Ja. Jeg er tungt syg! Hvor fanden mig? Det er derfor, det går op i pipebomben lige nu. Bare løb for mig, hvis det er så. No, I don't want to leave you. Og så skyder jeg ham ned! Okay. Arman, løb, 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 you cannot do it. Der kommer ikke sådan hårdt. Arman, løb. Bare løb, Arman. Der kommer hele tiden hårdt. Derfor skal du bare slå den fra. Vi er også snart klaret banen. Arman, smukke. Awesome. Get Arman, you can do it. Hvor er den henne? Det er lige frem. Der er en klap derinde. Hunter. Det er venstre. Skyd Hunter først. Nå, oh, sorry. Tæt på. Det er Christian, der står lige der. Jeg gør en Christian. Jeg vil ud. Lol, er Christian derinde? Ja. Fuck. Det er derfor, vi skal have pipebomb der. Okay, jeg healer lige op. Jeg tager den sidste. Nå, det gør lige, du hoster. Vil du heal op? Okay. Jeg ved lige, du hoster bare, åh, smuk herinde. Hvad fanden er gang, man? Det var sygt. Thank you. Smoky baby. Det er nok bedre til at den her våben, tænker jeg, er det ikke? Hvad for net? Den her med laseren. Jeg synes. Jeg vil kigge på skuddene, eller hvor mange skud det er. Det er rent nok. Hvad? Hvis jeg var der, så ikke kigge på skyene, hvor mange er. Men sniper er bedst, hvis du skal ramme præcis. Nå ja, jeg mener, jeg tænker bare mere, jeg vil bare smadre dem i hovedet. Eller jeg vil ikke smadre dem i hovedet, jeg vil bare smadre dem sådan hurtigt. Så de dør hurtigt. Ja. Jamen, hvis du vil nå langt... så er det nok sniper. Der har meget ammunition. Hvad? Så skal jeg hvad? Så skal du have et våben, der har meget ammunition. Sniper har okay, synes jeg. Okay. Der er 180. Den der maskingevær er bedre. Den ja, jeg gør den her. Ja, den er bedre. Lol, hvor ser man? Lol, han er passiv nu. Ja, der er passiv røger, man. Lol. Er på fri plads? Spiller han 1,6 mere? Ja, nej, han spiller ikke 1,6 mere. Er vi klar? Ja, lad os bare starte. Hvad? Altså, bare starte. Let's go. Wow, masser af lige røg. Kan vi gå videre nu? Lol, jeg kan lige dreje på sådan en sjov måde. Der er... Det er smart måde, den der Tommy der, lige puffet den der. Nå, ja. Og pas på Tommy, Christian, nogen bag dig. Okay. Jeg tror, der er en charge af det. Ah, fuck. Jeg havde håbet på, at jeg kunne bruge... spare lidt liv her. Der er en smoker heroppe. Hvad er det? Nå, det er bare et skud.
Vil du komme hårdt? Oh shit, det lækker. Wow, jeg fik et chok. What the fuck, jeg skyder mig i hovedet, det virker ikke. Nå. Du er med her. Jeg skyder mig i hovedet. Sådan der. Nogle gange så virker det ikke. På Chucky. Oh. Er der Chucky? Nej, oh, ja, der er det. Nice. Han slår den. Kommer I? Ja. Hvor skal vi ned af? Ja. Jeg kan lige lyst til det, jeg kan lyst til det, når vi er her. Nå, hvorfor gav han mig pills? Hvorfor fanden gav man pills på sådan et tidspunkt, hvor jeg skal lige skyde dem? Det er sådan en troll. Man kan det der i det for det. Ja. Jeg har prøvet på det, at det er sandt. Nå, ja, det har jeg også. Det er så også. What? Oh, fuck. Eller hvor de bliver så syge. Åh, jeg har sgu en masse af liv, så de gider. Jo, jeg har ikke så meget liv. Okay. Der kommer en masse hårdt her. Jamen, skynd jer over i hjørnet. Altid op til hjørnet, hvad er det, du har? Altid. Ja, det er allerhøjest tid. Husk, Hammer, hvis du skal dukke dig, så... Eller husk, hvis du skal gå forbi, så skal du dukke dig. Ellers kan jeg komme til at skyde dig, eller også andre. Nej, sorry. Ude på den jætiske. Fordi jeg tror, jeg ved ikke, om jeg skyder dig, eller... Hvad tager det? Wow, fuck, jeg så dem lige først nu. Og der er en Molotov. Der er lige. Nå, så tager en sniper i stedet, hvorfor fuck? Fucking troll. Sådan der. Ja, jeg må jo op, Brian. Oh, me fight, sorry. Fuck. Oh, shit, du så! Jeg kommer hårdt, Jeg lukker ned. Jeg kommer hårdt bagfra dig. Der er en boomer. Jeg kommer hårdt bagfra dig, så. Wow. Nej, jeg skal komme hårdt bagfra. Ja. Jeg kan ikke se dem. Og det er bare været ind om det her. Det ender. Okay, gæt snart. Gå videre. Hvis på, Tommy. Der er snart ikke mere ammo tilbage. Bagved dig, Christian. Ja, også. Jeg havde lige håbet på, at jeg kunne slå minden. Ja. Jeg venter, hvordan det kunne. Det mener man. Det står smadret hele tiden i hovedet. To gange. Åh, er der nogen, der vil have liv? Oh, no! Han så går den foran mig, den fucking idiot. Ah, what the fuck? Come on. Hvad er det, spiller der? Gå og hjælp Christian. Eller ikke. Oh, fuck! Ah, Tommy, ja. Pas på splitteren. Ja. Jeg går lige, at jeg skulle være sorry. Men det er fordi, at den gik foran mig. Ja. Jeg skyder hele tiden, så gik jeg bare foran mig med Moreno. Og jeg er ikke flere skud tilbage, guys. Skal jeg få ammo, please? Vent lige, der er modder. Der er pipebomb her. Hvor er pipebomb? Jeg har den. Det er rigtig vigtigt at bruge pipebomb, når der er med det hårde der. Okay, er der nogen, der vil have liv? Er der nogen, der er parat til at gå væk herfra? Nej, fordi jeg har ikke så mange skud tilbage. Det er jeg heller ikke. Jamen, det er der derinde. Der er ammo derinde. Ja. Ja, jeg tager dig ind nu. Kan du komme hårdt? Nu! No! Oh, fuck. Hey, get your ass up now. Come on. Go. Hurtigt, lad os hurtigt komme herop, inden der kommer smukke og trækker så langt. Ja, det er også det, jeg går over sted nu. Jeg glæder mig så meget til, at kommer. Til at få Rachel som karakter, så skal jeg have sådan, så skal jeg have snej, eller hvad? Ikke noget. Åh, jeg vil gerne have den her svær der.
Som er meget svær. Nå, katana. Hvad fanden hedder? Der er ikke jo herover. Sjovt at fucke. Okay, jeg har stadig molotov, hvis der er nogen, der vil have den. Eller hvis der er nogen, der vil have den, jeg skal kaste den på et tidspunkt. Ja. Hachu, hachu. Græder hun, jeg kan høre Vitch. Oh, jeg tør ikke at gå derinde nu. Jeg tør ikke gå ind i mandens toilet, fordi det er bare worst. Han er mandens toilet, er det hun er? Jeg ved ikke. Det kan godt være, hun er ikke. Åh, oh, fuck, der var nogen, der skød ham. Det var jeg blev ikke svaret, hvem det var. Au. Okay, så kan vi godt tage en mand i toilettet. 2 sekunder. Hvor er Chacha? Chacha, han er der. What the hell? Kommer de denne vej? Shut the fuck up. No! No. Hjælp mig lige, hjælp mig lige, hjælp mig lige! Okay, ja. Også, gør også. Hvor er det? Åh, oh, health pack. Nogen vil have den. Jeg vil gerne have en. Hold da, nok kunne vi tage. Inden vi smutter, så Christian, jeg vil helt dig. No. Med den her. Hvorfor? Ah, what the hell? Hunt on me. Pick him in. Fucking hunt on, man. Pick him in. Jamen, jeg healer dig lige, din bedste, Christian. Åh, oh, ja. Hvad så med dig? Nej, du er ikke. Fuck det. Vi har også faktisk også nok. Fordi det er nu, vi skal løbe, så. Ja, du skal også lige give mig en ark. Kan I ikke lige tage de der pills, så? Jo, vi skal have piller. Ja, nu står I i vejen, så jeg kan ikke skyde. Husk at skyde med glas. Pas på, pas på. Ikke skyde glas, nej. Ja, skyde glas, bare lige... nej. Oh, sorry. Der er en boomer, en smukker, en, tror jeg. Så pas på. Okay, klar? Skal vi prøve nærkampsvåben, eller bare? Ja, det er ikke sådan, vi er sige, men vi skal først skyde sig rigtigt. Lol, det er jo ikke. Jeg kan godt lide, at ikke smadre vinduet. Jeg har molotov, vent, jeg har molotov. Jamen, hvis vi først skal sådan ind, så brænd. Jamen, vi skal først ud først. Okay, hvad nu? Josh, lol, splitteren, den virker ikke. Den går ikke igennem. Hvis først skyder boomer, så hop ind. Jamen, der er en joggy herovre. Vi har en molotov. Jeg skal ikke kaste molotov eller noget. Hvis du kaster molotov, så ryger spejlet også, tror jeg. Men brænder de så ikke? Lad os hurtigt gå mod den vej der. Han mod trappen. Jamen, okay, er klar? Yes. Jeg skyder, det er det første jeg gør, jeg skyder Chucky. Ja, godt. Okay, klar? Ja. Okay, 1, 2, 3, nu. Go, Christian. Jeg holdt øjnene, så vil jeg bare hoppe ned. Nej. Bare skub den. Jeg kan sådan en Granatovic. Bare løb. Fuck! Oos! Jeg kommer nu, Jeg er derhenne nu, ved. Ej, nu! Oh, goddammit, lige ved døren. Bare rolig, bare ved. Jeg er ved dig. Good. Hurtigt red ham først. Red, fuck mig. Red ham der. Og sluk den radio der. Når jeg kan ikke tage... Når jeg skal charge min... Fuck! Awesome. Vi klarer den. Thank you. Builds here. Lol, what the hell? Kan vi ikke lukke døren? Vi skal bare vente på det der hårde færd. Har jeg slukket den? No, pas på! Oh, fuck. Hachu. Lol, hvad? Der er en zombie. Nå, lige meget. Jamen ikke. Nej, jeg gider ikke have den der vogn. Jeg går lidt i griner. Ja. Fem skøre. Lol, hvad skete der? Hvorfor er du... Nå, ikke noget. Oh, fuck hårdt. Jeg står bare der og skubber. Jeg skubber bare tilbage. Og jeg står ihjel. Pas på, der er hen ved døren. Zombie. Pas på, Christian, ikke gå for langt ned. Åh, oh, nej. Pas på, det kan være, der kommer en tanker hernede. Ja. Vi har en molotov, skal ikke kaste den?
Nej, pas på, pas på. Kom bagved. Bagved, der er nogen, der banker. På banker. Det er Peter Anker, nej. Prøv lige at tjekke, om der er tank. Helt ude at snakke. Nej. Det gjorde vi også. What the hell? Det er jo til den. Lol, det lukkede døren. Lol. Lol, jeg lukkede døren. Joggy, joggy, joggy. Oh fuck, ja. Yeah. Johnny, what? Okay, Christian, heal. Jeg skal nok lige skyde dem ned, så. Okay, jeg healer. Jeg healer. Thank you, Arne. Goddammit, jeg er sort og hvidt. Okay, vel, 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 ikke tage noget, ikke tage noget. Hvorfor ikke? Prøv, jeg pipe bomb. Hvad med dig selv, Christian? Fuck it. Hvad er det? Ja, jeg er molotov her, molotov, molotov, molotov. Der er i hvert fald piller. Her, der er piller her. Nej, men jeg vil gå selv over molotov her. Tag den, sådan. Jeg kan ikke tage den. Jeg kan ikke tage den. Okay, så tager. Det er ham, din ven, der skal tage den, så. Okay, jeg giver ham den. Den her. Hills? Ja. Nå, men bare... Bullshit! Oh, sorry. Au! Do I look like one of them? Ja. Yeah. Jeg kan ikke se dem! Fuck. Jeg skal passe lidt på, at jeg går ind i røgen. Lol, hej. Du er med dig, mand. Du kommer tank, okay. Hvor? Nej. Okay, jeg har en molo. Jeg begår selvmord, nej, nej, jeg gør det, jeg begår selvmord. Jeg har en pipebomb, jeg har en pipebomb. Hvorfor? Fordi vi er fucking dyve. Hvor kommer tanken over? Jeg skal ikke bruge den i stedet for. Åh, oh, han kommer derfra. Åh, oh, jeg kommer til at skære. Run. Det var det. Okay, pills her. Det var. Jeg går over lige for, vel? Nej! Hvorfor skulle absolut lige være sådan en lorte splitter der? Oh shit. Jeg troede lige, det var Christian. Oh no! No! No, please don't die. Tommy! Du må ikke dø! Du er den eneste, okay, der er i live. Eller nej, okay, det er han også. Oh, what the hell? Der er ham, der er zombie bag ved mig. Skyld. Ah, fucking dø med, man! Jeg så han blandt andet ting, man kunne tage, når det var. Lol, hvem er nede? Og I er begge nede? No. Jeg kommer og redder. Ja, jeg kommer lige og redder Christian først. Nå, han begik selvmord med det. Jeg gør ikke mere. Guys, jeg kunne godt til selvmord, jeg så det hvide. Jamen, jeg har ikke defib. Nej, giv dig nogen. Hvor på hånden der, man. Lol, jeg står og skyder ham, det virker ikke! Nej, men han er... What? Han er meget... fuck, der kommer der ind til? Ja, der kommer ind til. For fuck, man? Det er en fejl. Nej, der go, safe house her. Men skal jeg ikke lige... Nå, så kan jeg lige... Jeg kommer nu, hvem er Benne? Ja, kan I Hammer, kan du skyde mig? Skal jeg bare skyde dig? Ja. Yeah. Sådan der, og så luk der. Vi han skulle lige til at gå ud. Hvad ville han? Jeg ville lige gå ud. Nej, han ville det ikke. Jeg skulle også have skudt mig selv. Ej, det kan man ikke. Han tænkte, skal det fuck out of here. Jeg tænkte bare, nej, jeg gider sgu ikke være sikkerhed, men hvad snakker du om? Men awesome, nu mangler bare lige sidste bane, så er vi klar. På ekspert, guys. Ja. Det kan ikke være svære, man. Nå, vi kunne døde en center. Til udgang. Vi mangler også de andre kampagner. Guys, her skal vi også stå. Ja, det her, det bliver nok ret svært. Ej, vi skal bare roll fight the power. Okay, guys, skal vi lave en aftale? Tommy, skal vi sige... Nej, eller Hammond, skal vi sige, du bliver nede ved bilen. Ja. Yeah. Og så går mig og Tommy op og så kaster ned til dig. Og om der Benne måske, eller... Han er sammen med Hammond. Jamen, det ved vi ikke. Vi skal gå sammen, Christian, så og tage de der tønder der. Jamen, vi ved ikke, om der er Benne, fordi jeg er med eller noget.
Oh, ja, skal jeg lige give Ben et liv? Ja, han kan gøre det, hvad han har lyst til. Nå nej, men så bliver hammer sig i stedet. Ja, ja. Ja, det er fint, at jeg skal nok beskytte mig selv. Okay. Det her, det er vores skud. Vi skal først bede til den. Nej, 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 nej. Jeg vil nemlig ikke gøre det der i DC. Det der... Ja. Og skal jeg sige, hvad man gør med guden? Skyd i hovedet. Ja, det er vores tradition i Danmark, hammer. Nå ja, skyd på skuden. Og så skal der være en nissemand på hans hoved. Ja. Så er den hjemme til vores tradition. Nå, er det just det? Jamen. Hvad laver du? Jamen, jeg skulle bare se, om han har målet, eller? Guys, der er explosive grounds her. Guys, der er tre explosive grounds. Og jeg har den ene, Jeg har den anden. Okay. Fuck. Har jeg Tommy kom? Ja. Fuck, hvor så mange der er. Der var også en, ham, den ven der, han samlede også en op. Jeg tager, skal det er ikke nu her. Nej, jeg lægger den ned. Tommy, tag en til her. Og nu kommer der hårdt. Skal jeg ikke lægge den ned? Skal jeg lægge den anden ud? Der er lige meget. Ikke klog. Nu lukker vi. Jeg vil privat. Lol. Jeg tror bare, jeg bliver her. Jeg gider ikke skyde nogen. Nej. Jeg tror med de der skud der, de er skader. Prøv at se, jeg er fuld liv. Og dig, Tommy, what the fuck? Lund. Vi har fuld liv, fordi vi døde. Jamen, nej, men så plejer man altid at have 50 liv. Nå ja, det er nok, det ved jeg ikke. Guys, prøv at se her. Skal jeg sige, hvordan vi får den der explosive grounds med? Hvorfor er der så mange? Vi har slet ikke brug for så mange. Tommy, hvor er du henne? Kom lige herover. Ja. Tag lige den op. Så mister vi vores smette. Nej, men jeg har en idé, jeg tager den med. Jeg tager den med. Jeg tager den med os. Hvad laver du? LOL, Christian. Seriøst. LOL. Det er forkert vej, den her. Åh, det er det nok. LOL, nice teknik, faktisk. Ja, når man spiller så meget lidt for det. Nej, LOL. What the hell, man? Lol, Christian. Okay, der er ingen samme i overhovedet. Lol. Hvad er det, så får du den ikke i samme? Ikke starten. Jeg tænkte på, om mangler vi noget mere der nu? Nej, men guys, når det er, vi starter den, så skal vi gå i gang. Men var der ikke noget andet derinde? Nej, det var dig. Okay, fint nok. Okay, jeg blander min her. Og så planter vi den anden der. Nej, skal vi sige, at vi planter den anden derovre? Hvem er dig, Christian? Du skal også have noget liv. Fuck it, der er noget dernede. Nej, vi aktiverer den. Fuck. Vi aktiverer den bare her, så vi bare kunne løbe derhen. Nå. Nu skal vi skulle du hente din medic? Nej, der er... Du har medicen for det. Okay, så healer jeg dig, hvis du mister noget. Hvem går op? Eller, fordi vi skal have nogen, der er nede, og nogen går op. Jamen, jeg er ved benzintanken, tror jeg. Ja. Jeg vil bit bin, hedder det. Jeg går i hvert fald op og tager lidt benzin lige nu. Kommer jeg løber, når den åbner, så løber direkte og tager noget benzin her. Nej, Tommy, tag den til sidst. Nej, men hvorfor? Fordi den er lettest. Tag det der slags først. Sådan, okay, jeg bliver her, og så smadrer jeg alle zombierne her. Okay, har vi nogen dernede? Jeg er nede, sammen med Benne. Kom på Chucky! Sådan der. Pas på, Tommy, jeg skulle lige til at skyde dig der. Fuck! Ej, jeg smukker under, smukker. Fuck! Sorry, my friend! Ej, det er fint nok. Jeg mistede mest det der liv på grund af det der styrketænk der. Fordi jeg skød for tæt på mod zombierne. God freaking dammit! God dammit. Holy German! For det mindste spawner vi tæt på, når vi dør.
Men, men guys, vi skal kun have én dernede. Vi skal have tre derop. Hvad synes I om det? Åh, oh, Tommy, du var alligevel blevet ramt der. Okay, nu skubber jeg bare, i stedet for. Nu gider jeg ikke. Guys, vi skal have nogen, der skal op og kaste ned. Okay, ja. Går du... Er du ikke over? Jeg er død. Er du død? Ja. What the fuck? Der står skyder dem! Nej, men der er flere end andre. Okay. Det der er inviteret bare til masser af ting, hvad der her. Hvor meget? What the fuck? Jeg står og skyder dem hele tiden, de virker ikke! Så hjælp. Åh, smuk. Oh fuck, boomer. Åh, oh, shit, nej, nu er lige rundt. Nu kommer der en tank. Hvor? Fuck. Hvor er en tank? Ah, fuck! Det er venstre tank. Hvor er en tank? Hvad der? Ah, oh, fuck you! Okay, jeg døde bare lige. Hvorfor dør han ikke? Det står bare skyder, man dør ikke. Meget. Han skal rigtig meget damage. Det er en kæmpe tank. Oh, motherfucker. Okay. Det er derfor, man skal bare væk, når han kommer. Ja. Yeah. Jeg har det hele faktisk, tror jeg. Race car. Ja, sådan der. Nu går jeg mok. Tag. Hvad betyder det? Hvad betyder det? I'm a full of nature. Ja, jeg er sådan en nisse. Okay, nu er jeg klar. Nu fucker jeg altså rundt. Ja, jeg bare hænger. Skal vi tage en nærkampsvåben ved siden af? Jo, det bestemmer jeg simpelthen ikke. Okay, det gør jeg. Okay, så tager jeg den anden. Så nogle af dem kan tage våben? Ja. To våben der. Ja, I'm ready, man. Ej, jeg mangler lige et våben for dig. Nej, det vil jeg kunne lade det, bitch. Oh, shit, Tom! Hallo? Hallo. Jeg skulle lige se, om der var nogen herinde. Hvis du lukker... Wow, oh, fuck, jeg fik et chok. Hvor var det? Gyserfilm. Hvor er der pills? Pills. Husk, toilettet er det vigtigste sted. Husk, hvis jeg bliver pakket lidt, så husk, at jeg altid går på toilettet. Er der ikke nogen, der har pills? Nå, så tager jeg bare pills. Pills, og så tager jeg den af pills. Så. Så jeg ikke smadrer mig nu. Nu er jeg udødelig. Ej. Hvorfor tager han ikke nogen piller ham der? Ja, billeder. Billeder, hvad mener du? Pills? Piller? Hvorfor tager han ikke piller? I don't know. Jeg kan godt give ham piller. Det er farligt. Lad os se lige, når de kommer, så lukker man. Jamen lukker du ikke? Nå. Hvis tager den med? Okay. Okay, hvad så nu? Hvem skal hvad? Jamen, jeg kan godt gå op, Jeg går også med, så. Ja, okay, så bølges vi videre, okay? Ja. Okay, vi skal først være enige, hvor vi går hen. Ja. Jeg bliver nede i bilen. Fordi det var også den fejl, jeg lavede der, hvor vi gik hen op. Men jeg bliver nede. Mider, mener jeg. Nej, det hedder mere som i 20. Ja, gør det det? Nå, okay. Okay, jeg bliver nede, og så... Okay, jeg tager først den her, hvor jeg døde før. Jeg går med. Ja. Hvor der... Nej. Hvor er der, hvad nu det hedder, de der... Bare... Er der ikke nogen, Okay... Jump, cha. Fuck! Okay, skal I bruge fjæl? Har I brug for hjælp? Nej. Jeg er tom. Jeg skal bare gå derhen, ikke? Ja. Jo, vi skal derovre ved det samme. Der er... Tag det helt. Ah, kan jeg slå dig ned? Oh shit! Hvad er det? Tommy, der er... Der er heroin her. Jeg tager det lige. Jeg har ikke... Okay, nu gør jeg dobbelt så hurtigt. Okay, hvad så nu? Vi skal ovenpå, bare finde en måde. Jamen, er der kun ting heroppe, eller hvad? Nej. Der er ikke nogen nede? Lol, der er en længere ind til den.
Nå, det er fordi, der er blevet brændt. Oh shit, charger. Nå, men vi skal ovenpå nu. Ja, vi skal noget. Guys, jeg har mod... Oh, Tommy. Nej, de er jogging. Fuck, jogging. Jamen, ramte smadret jogging. Fuck, jeg har ikke noget... Jeg healer dig, tror jeg. Okay, heal mig op, heal mig. Hvis på, der kommer en zombie. Ja. Christian, bag ved mig. Der var også en foran mig. Let's go. Ja, vi skal over på den anden. Ah, fuck. Kan jeg sådan tage en hel pakke her? Åh, hvis på boomer. Hamon, dit job er at fylde tanken til. Men det kan jeg ikke, når jeg boom... Eller ikke boomer. Jeg skal lige få ham op. Pas på med at springe det styrte de her. Ja. Okay, jeg skal nok lige fylde dem op. Okay, jeg tager en med. Jeg går op. Hvad tager jeg? Også her. Pas på, der er en tanker. Ved du hvad, jeg brænder ham. Hvor er han? Han er dernede. Han brænder. Pas på, Hamon. Oh, fuck! Tænk på det andet. Okay. Fuck tanken. Jeg skal nok smadre tanken. Jamen, fuck tanken. Fuck ham. Bare fuck tanken. Jeg skal nok smadre ham. Jamen, fuck. Så bag ved dig. Tænker. Hvad sker der ikke skyde ham? Ja. De zombierne, de bliver ikke ramt eller sådan noget. Der er defeat unit her. Okay, vi har et problem lige her. Han er død. Fuck you. Lol, hun er så sexy. Nej. Fuck, det er ikke mig. Kom, vent lige, jeg skal helt op. Der er en smoker her. Skal jeg prøve sikkert hende meget? Ja, okay. Jeg troede med en mig. Jeg tager en defeat unit for en sikker skud. Okay, nu dør Bennett lige om lidt. Lol, de flygter! Hvor flygter de? Ah, fuck den! Christian, hvor er du henne? Ja, undskyld. Jeg har defeat unit, Good. Okay, nu dør jeg lige om lidt. Farvel, guys. Du er ret af køn, ja. Okay. Lige nu, pick dig op. No! Jeg close my eyes. Oh fuck. Thank you. Vi skal væk herfra. Vi kan ikke gøre noget. Jo, det kan vi. Så døde jeg. Så er du ned herovre. Skal vi herned? Ja. Nej. Nej, Christian, små vaner, Christian. Jamen. Okay, kan du klare dig selv der? Ja, godt. Jeg var hurtigt lige hele mig selv. Okay, jeg skal nok lige se, om der kommer nogen bag dig, Tommy. Ja, tak. Det ligner vist ikke, der gør. Der kommer en om bag dig! Tommy! Ja. Jeg hjælper bare Christian lidt deroppe. Christian ved siden af! Christian ved siden af! Åh, fuck! Tommy om bag dig! Min ven! Nej! Oh my. Så noget kan man gøre. Okay, guys, skal vi sige, at vi alle sammen går derop nu? Okay. Mm. Skal alle sammen. Hvad betyder uld? Nå, det betyder good job, eller andet. Hvad? Jeg tror, han prøvede at skrive lul. Det betyder et godt gået, eller andet. Okay, så jeg hilder mig det selv. Guys, vi alle sammen går derop nu, ikke? Okay. Så nu er jeg klar noget smad, bitches. Jeg er en pipe bomb. Skal jeg ikke kaste den herinde? Nej. Okay, nu går vi alle sammen derovre. Fuck om røv. Jeg skår ham. Jeg stik. Stik, du gør. Jamen. Nå. Jeg sender en god plads til def. Nej, det tror jeg faktisk ikke, hvis der kommer en eller anden splitter eller sådan noget. Ja.
Let's go. Go, go, go. Go, go, go. Jeg skriver bare ja til den skriver. LOL! Han skulle sige ja! Der plejer altid at være noget på toilettet, altid. Det var der så ikke den længere. Jeg vil ikke lide mit toilet. Årh, jeg slog den en gang, så døde du. jeg sagde den slidte den døde. Ja. Her, wiii! Der er noget herinde. Årh, jeg troede lidt, du var witchen. Nå, han blev bange der. Ja, du var sådan den grin der. Hammer. Ja. Du skal fandme prøve, hvad fanden er den hedder? Silence Hill? Er I klar? Ja. Nej. Guys, jeg kan godt lide de tre venner, jeg har, ikke? Der er på nu, ikke? Ikke, guys? På Steam? Det er dem, der herinde. Okay. Ja. Okay, men jeg skal også klare at komme derop. Ja. Og hurtigt ud af døren, når det er. Den åbner. Ja. Okay. Det er ikke tid til at kigge på Jokos tråd, så. Åh, undskyld. Eller så skyder der i hovedet mig. Okay, prøv at James Bond, man. Come on. Hurtigt ud af døren og tag den der. Nej, ikke tag den. Ikke tag den først. Ikke tag den først. Så tager jeg den her. Okay, jeg går op. Op her. Op for helvede. Op her. Okay, jeg har sammen med ham der dyne der. Ja. Hvorfor? Åh, what? Jeg kan altså puke derude. LOL! I så mig ikke? LOL, nice! Nej, det er fordi, jeg kan så grab en puke derude. Armon, pas på. Hvem er det, der går alene der? Det er mig. Pas på. Husk, tag bare jo. Det ligner vist ikke, de efter mig. Nej, men det er fordi, jeg kan altså grab en puke dernede. Det er det, de gør efter. Okay, vi skal gå nedad. Der er ikke mere her. Åh, oh, fuck. Fuck. Der er en chokke. Fuck han derovre, mand. Jeg kan ikke nå dernede. Jeg kommer lige om lidt. Okay, jeg løber derhen. Vi er ikke mere. Vi skal til at kaste det op. Vi kan lige så godt tage den nu. Okay, jeg har taget de fleste. Åh, shit. No. Oops. What the fuck was that? Hvad fanden? Det var min skyld, sorry. Okay. Nå, skal vi ikke... Nu skal vi gøre det om. Nej, hvorfor? Er det ikke fordi... tilbage? Jo, de er spawnet tilbage. Ja, men så tager vi bare dem igen. Nej, hvorfor er det ikke spawnet tilbage igen? Det gør det. Nu, eller hvad? Ja. Jeg kan ikke se dem. Okay. Du stykker alene, Hammer. Og Christian, fuck. Ja, jeg går hen og hjælper Hammer. Ja. Jeg måtte nødt til at gå ind til hjemme. Eller ind til jer. Fuck, du brænder den ene, mand. Hvorfor er der ikke nogen Hammer, her hvorfor nu? Går du der? Der er ikke noget grund til at være der. Jamen, det er også det, jeg synes, det er underligt. Hvorfor dø? Nej. Jeg synes det er underligt, der ikke var nogen der. Okay. Ah, fuck. Chokke. Okay. Prøv det hurtigt skyde. Der er damme. Og Tommy, pas på ham bag dig! Godt, jeg ikke skød. Jeg redder Christian, kan du se? NO! Fuck, du er tæt på det der. Nej, fuck det. Tank kommer. NO! Han kommer altså ved bag ved mig. Og hvad fanden, jeg skød den, man? Jeg kan godt bruge lidt hjælp her. Okay. Hvad der er? Oh, what the hell, man? Og jeg har en stor problem her. Tommy, du klarer det. Tommy, jeg ved ikke, om du kan komme over til mig. Glem det. Sådan no, Tommy, kom over til mig, please. Tommy bliver smukket til døde, Det var meget mig, der failede, sorry. Sorry, guys. Yeah, oh my god. Okay, det er okay. Vi klarer den igen. Vi kan godt. Lol, my bad.
about to die. Oh shit, det var en pipe bomb. I will fucking do it. Fuck, dude. Fuck. Oh, no, jeg vil tage den. Ja. Nej, jeg kan ikke tage den. Hvad er det? Cause he looks like an asshole. Lol, he looks like an asshole. Ja. Han har rigtig ret kæft ham der, han ikke må. Hvor er nogen herinde? Okay, jeg tjekker det her. Er der noget herinde? Jeg havde prøvet at se toilettet nede ned i. Der er piller her. Jeg har lige taget. Der er altid piller på toilettet. Ja. De her hele mennesker med. Men hvem var det, der skød på den der, så det brændte? Det var mig, det var mig. Ja. Fordi at jeg prøvede at beskytte jer, så var der, jeg kom til at ramme den. Ja. Nå, nej, det er fint nok. Okay, det er fint, skal vi ikke gå langt. Jamen, det er derfor, dem der nederst, dem tager vi til sidst, fordi de ligger nærmest, det er derfor. Jeg stopper ikke først, vi har først klaret den her, med spillet. Ja, og ser mig. Hvad laver han? Ryk. Ja, go, go. Så lige, han ligger, sådan at hiver over. Yeah, I'm a fucking red bridge. Ligger jeg nu? Lol, Tommy, du har sådan en pistol, som har lys på sig. Ja, ja. Eller lygte på sig. Ja, jeg kan lige gøre sådan. Tommy, han ser bare sjovt. Okay, lad os gøre sådan. Lad os gøre sådan. Amor, se. Jeg kan godt her i, se. Lol, ja, det skifter hurtigt. Ja, ja, ja. Altså, så lukker vi op, lukker vi op. Tommy, tænd dig vej, tænd dig vej. Vi gør det samme, kom. Okay, gør det helt sammen. Vi alle sammen gør sammen Hammond, skal vi ikke gøre det helt sammen? Nå, men det er fordi, der er ingen der er efter mig, åbenbart. Nej, men det kommer der, tror mig. Du er ingen efter og, mig, og det er ikke fordi, de er racister. Bare rul lige. Der er ikke nogen der er efter mig, åbenbart, af en eller anden grund. Bare gør det du gjorde før, Christian, også. Ja, du har grøbt en puke, men der er ikke grøbt en puke. Okay, jeg kaster lige hurtigt. Okay, jeg kan ikke gøre det. No. Jeg kaster en pipe. Op at få med de pipe bombs, der hvor jeg kaster. Og så du kan nu! Se det lige derfor. Okay, bare go. Bare glem mig. Go. Det kan godt være, jeg kan hjælpe Hammer med lige. Okay, næste gang skal jeg lige kaste en pipe bomb. Oh, fuck. Ja, lol, jeg skyder en MP, ikke? Jeg skyder en krisen. Jamen, så godt. Do you like that, hva'? Run. Kan vi komme op her? Jeg er 27. Jeg tror ikke, jeg kan nå det. Hvad mener jeg er defib? Ja. Nej, det når jeg ikke. Har jeg defib, så... Jamen, bare glem mig. Jeg ved, hvordan defib er. Men jeg tror ikke, jeg bare glem mig. Gør det samlet. Gør det først, når I kan komme over til mig. Vi skal op herfra. Jeg tager dernede. Mister du liv? No. Pas på, Tommy. Tommy, du bør ikke komme over til mig, bare fordi... Jamen, vi skal derovre for at klare det. Jeg går derop nu. Men har du defib? Jeg ved, hvordan defib unit er. Hvad så, Tommy? Okay. Den der tank der. Nej! Oh, no. Oh my god, man. Hvad var fucking typisk, eller fucking smuk? Lol, han tittet, hva'? What the hell? Too bad, bro. Ja. Yeah. Fuck, resideret. What the hell, man? Der var bare helt stille og roligt derhenne, når jeg var i gang med at hente den der. Ui, jeg så for. Åh, oh, fuck. Åh, fucking turn. Nu kommer Benny der. Oh. Benny, I'm better, Benny, I'm better, please, I'm better, Benny. Hvis du vil sige noget, så bare tryk på C, Hammer. Tank er her nu.
Hvor er Tommy, Tommy? Nå, okay. Hvorfor siger Tommy? Det er Christian. Okay, okay, okay. Nu går jeg med mok. God damn it, damn it. Kan du høre mig der? Ja. Okay, nu har jeg fået nok. Nu får mig fuck. Hang on. You need this more than me. This feels right. Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.? Oh, hey! Jimmy Gibbs! Okay. I'm getting sick of looking at this guy's face. Lol. Okay, vent lidt, vent lidt, vent lidt. Jeg er klar nu. Okay, jeg går ud. Så hvem er Bender? Vent, hvem er Bender? Hjælp vel. Nå ja, ja. Men jeg skal lige... Jeg går ikke, jeg skal lige tænke hjælp til det der her. Der er Peter. Altid Peter på toilettet, altid. Der er ikke flere hele pakker derovre, vel? Der, jo, der er, der er piller herovre. Nej, men der er ikke min der hele pakke. Nej, ikke hvad det lige nu. Der er flere piller, flere piller. I mor, et mor, et mor. Jeg har sådan en sprøjte. Jamen, heroin-sprøjten er god. Oh shit. Ja, hvis man skal løbe hurtigt. Ja. Og den skal vi gerne med hul. Okay, nu gør vi det, nu gør vi det samlet. Jamen, vi gør det. Hey, bare trykker bare på knappen, og så kommer det ikke med. Nej. Er du klar med en? Ja, go, go, go. Bare start. Så kommer du, jeg får mor. Nej. Det var fordi ham der, den anden, han nikkede til os, and you're all ready to give us a lay. Ja, jeg har ondt i ryggen. Nå, jeg har ondt i ryggen. Okay, det skal også klare. Sådan... Vi er alle sammen, Hamon, vi er alle sammen står tæt hos hinanden og samler. Okay, okay. Tænk sammen. Vi må ikke være her længe. Jo, jeg går bare lige. Ej, det var sjovt. Han siger nej, jeg siger nej, ja. Okay, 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 okay. Altså, vi løber alle sammen herop, vi løber alle sammen herop, kom. Nå, hvad laver Christen nu? Nå, jeg kommer, altså, hvad er det? Brugte han smukker. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Du er der sådan en klokke her. Skal du håbe, det er bare, du kommer. Okay, Christian, nå. Jeg kaster en, grub cube. Jeg kaster på grub cube. Oh fuck! Der er min forvirret. Oh fuck, nåååh! Fuck, stop tiden vejen for mig. Guys, vi skal over på den anden side lige nu. Ja, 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 lad os gå, lad os gå. Ja, jeg er på vej derovre nu. Pas på smukker, der er en smukker her. Jamen. Jeg har blød, jeg har, guys, jeg har. Bare løb. No, det sidder fast. Oh fuck. Hvor er I henne? Hvor er I? Ja. Fik ham. Åh, jeg skulle lige til at skyde. Han tager. Han tager. Åh, jeg skulle komme til at kaste noget langt, ja. Nå. Nu skulle man bare alle sammen til nede. Hvem er ligeglad? Hvem var det nu? Okay, let's go. Ja, det er helt, ja, det er helt. Vi skal ned, vi skal ned. Nå, jeg skyder med pækken. Oh fuck, shit! Jeg vil have, man. No. Okay, okay, I kan bare gøre det, bare gøre det, bare gøre det, bare gøre det, bare gøre det. Ah, what the hell, man? Der kommer en jogge. Og jeg prøver at... jeg kan ikke. No. Okay, okay, næsten... Nu ved vi, hvad jeg gør nu. Jeg skubber dem hele tiden. Nu gider jeg ikke mere. Skub og skyd. Nej, jeg gider ikke at skyde. Jeg skubber bare. Så kommer du heller ikke langt. Nå, Close John. Hvem vil du sige det? Det ved jeg ikke. Det er Simon. Close John, okay. Jeg skal også huske at bruge min pipebomb, egentlig.
Men mig lige om at, men mig lige om at bruge pipebomben på et tidspunkt. Jamen, jamen, det, jamen. Oh shit, så skal jeg lige. Okay, hey, der er. I skal fodre med piller, når jeg går på toilettet, husk det. Fuck over det hele. Var der noget der? Okay. Der er mere, der piller, der er flere piller, der er flere piller. Jeg har sprøjt over det hele. Jeg vil have dem alle sammen. Jeg vil have dem alle sammen i min hoved. What? Jeg vil have dem alle sammen sprøjt i min krop. Lol. Sprøjt i min krop. Men guys. Vi er klaret, eller vi havde taget det hele dernede. Vi mangler bare sammen med alle sammen. Ja. Guys, hvis jeg bliver dernede, hvad siger I så til at... Nej. I bliver alle sammen samlet. Det er jo bedre. Okay, okay, ja. Bare start. Ja, okay, go. Så med ryggen. Nu. Jeg skubber dig. Jeg gør det også med Jesus, no, man! Nogle læg, læg. Hvorfor siger du sorry? Det ved jeg ikke. Okay, lad os komme herop for det. No, what? No. Åh, oh, shit, der er en charger dernede, mand. Du er fem minutter på, jeg bliver op her. Jeg vil lige... Zombie, skynd dig, fuck zombierne, skynd dig. Ja, det er vigtigt, ja. Hvor er den der... Henne, dude, henne? Og der er en hunter derinde. Oh fuck. Den der, kom. Okay, jeg skubber dem, jeg gider ikke skyde dem, fordi okay, jeg sammen bare jer. Ja. Okay, vi er klar. Oh, undskyld. Det gør ikke noget. Nej! Oh, hvorfor løber man også ind i mig, mand? Ah. Hey, lol! Vi skyder hinanden ned. Kan ikke forstå, at man ikke bare skal løbe, altså? Hvad her? Okay, altså. Og så guys, we can do it nu. Jeg går på den. Der er stadig noget. Er du nede? Lol, hvad skete der, Tommy? Okay, let's go. Nej, ikke mig. Go, nej, fuck! No! No, du splitter! Ikke skal man på mig. Ja, guys! Nice! Nå, jeg sidder bare hænger. Prøv at se mig. Skyd ham. Okay. Nå, døde jeg? Nå. Hvad betyder GK me? I don't know. Fuck me? Nej. Okay, nu gider jeg ikke, mand. Det er sidste mission, nu fucking mål. What is it? Oh, fuck me. Sexy. What the hell? Jeg vil da ikke finde en nakkomstukke. Men det er derfor, vi skal, når der er, vi får sådan problemer der, ikke? Så skal vi have pipe om, vi kan kaste molotov og alt det der. Ja, det skal jeg huske. Bare husk på det. Molotov er dårlig, grab en puke er god, og pipebomb. Pipebomb er den bedste. Oh, shock! Fuck er det, hvordan? Hvad shock, man? Kom on. Hold der pills. Nej, det er jeg ikke brug for. Husk, vi kan altid kaste hovedet på næren. Lol. Oh, der er været, der piller. Er det guys, der piller? Der piller, piller. Jeg har ikke brug for nogen. Nej, men det er ham, der dyne der. Jeg står og slår efter ham, men... Det er lige, kom tilbage. Sorry. Ja, yeah, no. Og du har det her. Kom on. Jeg trykker bare uden at komme af med.
Alright, nigga. Og sætter en zombie der. Nå, lige meget. Husk, det er pipebomb. Og ham, du har også pipebomb. Hvis der virkelig løber ind i sådan nogle situationer igen, ikke? Så kast den, okay? Kast den ikke på bomben nu. Nå, ja. Jamen. Okay, lad os gøre os klar igen. Jamen. Okay, nu gør vi det. Yeah. Okay, do it. Og vi må ikke løbe ind i hinanden. Nej, men det vi skal gøre, det vi skal bare skubbe dem væk. Ja. Yeah. Fordi ellers så er det bare med, at vi rammer hinanden. Hvis de er alt for tæt, så skal vi skubbe. Jamen, vi løber ikke mod dem, de løber mod os. Jamen, det er fordi selv hvis de står tæt på dig, så ender det med, at vi rammer hinanden. Ja. Okay, bare med, go. Så bare med at skubbe. Vi ved, hvor vi går hen. Kasser os væk. Run. Nogen gør det ene, nogen gør det andet. Really, Tommy han skyder, men jeg gider ikke. Okay, Tommy, du beskytter det. Du skal beskytte foran, jeg skal beskytte om bag dig. Okay, tak. Der er nogen derinde. Oh shit! Fuck, jeg smukke. Jeg skød jeg ham. Oh fuck, jeg kan se noget! Hjælp! Yeah. Shit. Jeg kaster boomerbomb. Okay, nu kaster jeg pipebomb lige om lidt. No! Tommy! Ja. Kaste på, at du drammer og kaster mod dem. Så nu har vi tid. Go. Kom så, guys. Nu tog den. Hold da. Du skal tage en pipebomb. Jeg skal lige hurtigt have en pipebomb. Der. Lol, sådan en zombie, der hopper ned. Gønne jeg pipebomber det. Det er fucking vildt. Vind med kassen til, der kommer mange. Nice. Guys, jeg hopper nu. Skynd jer. Hammer. Tilbage igen hernede. Ah, fuck! Ah, what the hell, man. Jeg redder ham lige hurtigt. Put en jockey i farvand med små. Oh, nej, hvor fanden er den fucking fede af dem? What? No! Jeg skulle aldrig have reddet. Okay, Christian. Hey, lol, vi er alle sammen samlet. Ja. Yeah. Tommy, er Christian? Jeg er langt væk fra, sorry. Det er også lige meget. Jeg klarer det, bare hurtigt. Ja, du klarer det meget længe, fuck that shit. Nå ja. Husk at skyde zombierne. Ja. Jeg kan ikke nu at redde, sorry. Men jeg kan faktisk vinde noget tid, jeg ikke ligger noget. Der er en boomer og en smoker. Så pas på. Jeg kan bare høre dem. Ja. Vi kan lige så godt dø af den der boomer der. Nå, vi døde ikke af den. Nej, men... Han spikes jo. Jeg prøver at få vende lidt tid. Christian er den eneste, der er fuld. Fuck. Christian! Lo! Skal vi ikke tage på et andet sværdesgrad? No! Jeg siger til advance. Okay, aller sidste. Okay, jeg vil helst gerne klare den spærre. To gange. Okay. Fuck you. Who the hell is Jimmy Gibbs Jr.? I heard of Jimmy Gibbs. Jimmy Gibbs. I'm getting sick of looking at you. No, sure. Ej. Det er din næste værste. Illegal, remember. I want the president, really? He doesn't look an ass. Hvad var det? Se, det var skud. Hvad står der her? All the evades are empty, hvad der? What are we waiting for? Let's go. Hvor spiller som hvis du spiller? Hvis der er en zombie, der er. Ikke mere. Der er de, der er fjubet den nye. Oh, der er. Se, nu kommer der en healthpack, der er en healthpack. Men det er fordi, vi tager det på et hakke lidt. Lol. Der er en, de er fedt unit også. Pills here. Jeg gider ikke have pills. Hey, hvad? Hvorfor lukker den? Du må ikke komme ind. Hey, nu... Fuck you. Lol. Oh, I'm
Vi kan du se, Sebastian. Hvad er han? Luk. Lol, er det stadig elevatoren? Ja, oh, yeah, ja. Yeah. Lol, what the hell? Hvad var det? Er det stadig elevatoren, eller hvad? Ja, ja, vi er stadig elevatoren. Nej, de er. Nej, de er. Kom så, guys, skal vi fandme klare den her. Ja. Yeah. Oh, med pills, det gider ikke. Vi skal stadig være sammen. Ja. Ja, fordi det er stadig svært der. Mm. Selv når det er på advance. Jeg vil altså tage det altså altid først. Jamen. Ja, jeg går også som Tommy. Jeg kan godt lide, at du går alene. Det er han, Christian. Nå, men jamen, jeg ved ikke. Jeg tror, han der vil flytte efter. Okay, så går jeg med Christian. Nej, det behøver du ikke. Nå, okay, Christian, hvad hedder? Pus på mig der! Hvad med Christian? Jamen, vi skal ned her. Følg mig. Jamen, følg mig. Ja, gå. Følg. Kom. Herop. Ned med dig. Ikke hop. Bare Kom. Den vej. Kom. Bare rull. Hvad hedder? Jeg skal nok beskytte din ryg. Bare beskytte foran. Ja, vel lige dig. En spitter der. Lad os på spitter. Kill dem. Hvor? Der der. Hvor der? Bare kom. Oh shit, pas på. Der er en hunter der. Eller en jockey. Ja. Kom. Okay, lad os. Jeg tager dem derfor. Okay, her, kassen til dig. Hvor? Der. Oh fuck! Bare skub. Oh, nice kast. No! Okay, bare skub dem væk, og så kan du skyde dem. Ja. Okay, skal jeg bare tage kasterne nu? Godt, guys. Gå ned og fyld dem i. Oh shit, fuck! Christian, you løb, Christian! Jo, vi skal ned nu og hjælpe mig, Harmer. Jeg kommer nu. Oh, fuck. Altså, der kommer en tank, der pas på. Lad os se, om vi kan gøre det, uden inden tank kommer. Og vi må måske rykke budgetter på. Hvor er de resten henne? Jo, smukke. Jeg kommer nu. Okay. Hold lige meget. Oh fuck, bomber! Oh shit, det var tæt på. Hvad. No. Oh fuck. Hvad vil jeg? Ja, god idé. Ja. Oh shit, no! Kill this grandmother, man. Oh fuck, jeg skal ikke gå foran dig. Okay, tag en. Go. Ja, tag en. Væk med dig! Shoot that big mama. Sugar mama. Det dækker, Tommy. Der kommer en jockey på. Jamen, skal vi bare... Oh shit, Christian. No! Jeg skal lige have den, Kan man ikke skubbe ham væk, egentlig? Hvad da? Vi er meget af, Hvor er den henne? Tag den. Bag ved dig. Fuck, tanker, man. Okay, skud. Jeg tager den. Nej, jeg prøver at se med græden. Hvad så nu? Holy shit, man.
It's not my earrings. Hvad betyder earrings? Not my earnings. Nå, hvad betyder det? Hvad er det, han har fået? Oh. Holy shit, hvad jeg tøjt på. Sidste bane er ekspert. Held og lykke. Ej, vi kunne godt, hvis vi var lidt bedre. Nu skal vi starte helt forfra, skal vi ikke så? Nej, nu har vi klaret den. Hva? Nu har vi klaret den. Nu har vi klaret den map her. Nå ja, men ikke på ekspert, nej. Jeg prøver at spørge one more eller noget andet. Shit, bro. Motherfuck. To gange. Hvad så nu? Hvad synes I, vi skal tage? Eller sidste brain, og så bare... Og på ekspert, du syge. Hvem er den gamle, gode gamle, ingen noget? Okay, det kan vi godt. Ingen noget, hvad er det? Nå, ingen noget, ja, okay. Og den skal vi klare på ekspert. Ja, yeah, jeg var Francis. Og Christian, du er en anden lærepige hos mig. Din mor er en lærepige. Ja. Vil du være Francis, så er jeg bare... Jeg elsker Francis, han er min yndlingsperson. Nå, så skal han, maybe. Han skal han, okay. Og du kan gå... På ekspert, skal vi hen. Jeg har taget det på ekspert. Okay, nu smadrer vi dem. Curing the infection, one bullet at a time. No mercy. Bridges. Jeg elsker de her personer. Lidt for det. Du er bare sex med mig. Ja, nej, jeg er sex med Francis. Lol. Min yndlings er Louis. Pills here. Pills here. Ja, pills here. Har du også etteren egentlig? Ja. Jamen. Men man spiller ikke så meget. Oh, nej, men nu har man toren. To gange. Ja. Yeah. Jeg vil gerne vide historien nemlig, det lyder nemlig nice. Jeg har ikke sådan en rigtig historie. Og der er lidt, der er jo, lidt historie. Jo, der er sådan en comic til de her personer her. Vi er. Ligesom Left 4 Dead, eller nej, ligesom i Team Fortress, der er. Hvorfor er sådan en lortvåben? Nu er den der sådan. Har I prøvet at læse de der comics i Team Fortress? Nogle af comicsene har jeg læst. De der robotter-historier der. Mm. Hvordan de blev skabt og alt muligt. Det er meget awesome. Hvad er robotter? De der robotter i Team Fortress. Der er en historie, hvordan de blev skabt. Hey, lol. Jeg kaster en kaffekop mod dem. Hvordan det er? Så det er en tegneserie med en historie. Ja. Den er faktisk awesome, den er. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har klaret den her bane på det, som jeg er. Nu skal det gøres igen. Der er økse. Ikke mere, den er taget. Nå, oh, fuck da. Nej, der er hammer den til. Hammer. Wow. Der. Og baseball battet. Ja. Yeah. I don't know. Nej, i tøjen var jeg ikke særlig god med den her kamp. Jeg vil gerne have. Det er bare at trykke på knappen. Wow! Au, what? Nå, hvad var det, der kom? Nå. No. Okay, lad os hurtigt gå videre. Go. Hvor skal vi hen af? Oh fuck, bunger. Okay, gør der noget, jeg gider ikke at gøre noget. Hey, der er pills. Jamen. Heroines på regn. Kan vi kaste den? Jo, kaste stolen efter dem. Lol. Oh, sorry. Hør mig bare i baggrunden. Ej. Hey, jeg skulle den vej. Ah, goddammit, det nåede jeg. Haha, lol. Sådan der, hvad skulle man herovre? Der er ikke noget. Vil du have noget af vaskemiddel? Nej. Hold da. Hold da. Der er molotovs her. Hvor blev han af? Må jeg få den her kniv her? Ja. Tjek. Hold lige. Hvor blev ham den anden af? Benny. Han er her. Hvor kan jeg bare gå ind i skabet, hvor der er ingenting.
Oh fuck! Ah, fuck. Han chokker, chok. Tag dig, motherfucker. Skal vi herind? Nope. Nå, det er sgu ikke, Umbas. Jeg elsker Francis. Smukker. Der er smukker på taget. Nu falder han så nede. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Der er alt gejst, at vi prøver at klare den der bane uden at miste liv eller hele kampagnen. Heller ikke, så skyder jeg dig lige. Årh, I kill you. Jeg ser, at vi kommer til at kigge i søby. Årh, shit. Jamen, så må jeg hellere finde vej. Ja. Men jeg gør det med en sømbat i hånden. Nå ja. Men folk ikke svarer til det. Sagde du, så folk ikke svarer? Ej, hvad? Hvad? Nå, åh. Når du kommer, så kommer jeg med nogle smuk her. Men du skal lige skrive, inden du kommer, ikke? Ja, hold. Dig, motherfucker, bitch. Wow, what the fuck? Var der nogen bag? Nej, det var det. What? Oh shit, det skal... Jeg tror, jeg skal have noget liv. Hey, get up, get up. Og nu leder du, bitch. Jeg har ikke behov for den. Oh fuck! Hvem er nede? Det er Benne. Jeg må en Benne. Go. Der er moller. Hvorfor tager I dig ind? Der er moller times. Hvordan kommer I dig ind? Du ved, du kender vel døre. Nej, det var sådan. Okay, jeg tager lige den der moller, tror jeg. Tak for moller, tror. Pas på, at vi ikke skyder de der biler der. Jo, ej. Åh, der er en Honda. Eller skal jeg sige, at jeg killer. Hold kæft, den killer mig. Hold kæft, den killer mig. Fucking bitch, man. Die. Oh, fuck. Thank you. Han ruller bare ned der. Var det Benne, eller var det mig? Tak. Oh, shit. Nå, der er et skud lige. Kan I dræbe mig? Vil I se fra os? Ja. Nej, du er hele park. Okay, okay, så helt ham. Så helt Benne. Så helt Benne. Nej, dræb mig. Jamen, så helt Benne. Så helt Benne. Først. Okay. Så og så tag den heroin. Giv din heroin sprøj til mig. Giv den. Ja, det skal være på den mest lovely måde. Hvorfor kan jeg ikke grine, mens jeg ligger ned? Lol. Hvis du var der, skyder. Hvorfor dør du ikke hurtigere? Lol, hvad skete der? Er det, hvad der sker, når man Så er nu døde han. Nu må gerne meget lukke det. Okay, lukker døren nu. Too bad, Christian. Jeg havde styr på dig, man. Ja, god. God undskyld. Så jeg skrev, I love this moment. Og så kommer du bare med, altså. Var det overhovedet rigtig skrevet, det der moment? Ja. Det tror jeg. Oh. Vi kan du ikke, guys.
Du må ikke gabe ham om. Det er slet ikke til at gabe. Jeg sagde jo, jeg ville starte den her runde uden at miste liv. Ja, ja, ja. Du døde. Du mistede jo liv. Med vand. Jeg døde med det vand. Jamen, du må ikke gå i seng. Må ikke sove. Oh, ups. Sorry. Jeg tror, at den her bane, det er den allerletteste at klare på EC. Jeg tror, at den her, det er virkelig den letteste at klare på ekspert. Men jeg skal lige pøse. Nej. Er det det? Ja. Det er sjovt nok. Altid den her bane skal jeg altid slå på den her computer. Ja. Hver gang, når vi sidder her og venter i. Hey, lol, der er snipping in the toilet. Be back one second. LOL. Okay, hvis han gør det, så gør jeg det også. Bye-bye. Can I come with you? Så er det tydeligt. Hvad skal det skide? Og så kommer det der igen, hvordan man smadrer døren. Oh, yes, Johnny! Yeah. Hvorfor har jeg kun 50 liv? Så Tommy, prøv at holde din pegebom inden. Det kan du ikke, prøv at trykke på den. Hold den inden. Det? Jo, ja. Det er fordi, at tilfærdsdøren ikke er åben. Jo. Rumbar. Siger bare, kan du blive okay? Siger bare, nope. Se Tommy, det der mund, det hun har, ikke? Sådan gør jeg nu. Rumbar, rumbar. Jeg ved. Det der hun gør, det gør jeg nu. Rumbar. Rumbar, rumbar. Jeg kan bare høre musen. Sådan bliver man, når man fanden er det henne, og det her. Du er en af lækker. Skal jeg vise, hvordan den her kan bruges? Nej. Okay. Lad os gemme os for ham. Lad os gemme os for ham. Kom. Og vent. Lad os gemme os. Lad os sådan, vi sover. Hvor der var nogen gitter i den, ikke? Nå, nej, Urs. Ja, du sidder ikke. Du sidder og samler på energidrink i skraldespanden. Så nu er klar. Så vent. Ham og Tommy helt op, det gør det. Du har mindst hvor? Liv. Du har mindst liv. Og der er en hel pakke. Det er lige meget. To gange. Hvem er dig? Skal du kende mig? Ja. Der er ikke en automatisk shotgun, vel? Nej, det er ikke en automatisk shotgun. Hvad er det, BK betyder? Hvordan ser jeg ud sådan her? Hvem? Nå, lige nu du danser, eller sådan? Giver kunstig åndedræt til dig selv? Eller giver dig det der med hånden der på maven? Hvad laver du? Hvor blev min anden våben af? Guys, hvor blev min anden våben af? Er det der på gulvet? Nej, men jeg havde denne våben. Den er væk. Nej, den er på bordet, ikke? Nej. Og det er sjovt, at jeg kan gå samtidig. Jeg havde en anden. Nå, det er meget rundt over. Det var din første evolution. Harmon? Ja? Den ser ud sådan her. Lol. Kan jeg se Angry German Kid? Ja, det kan jeg også gøre. Se. Guys, I er en cool German kid. Bare med økse. Åh, ja. Okay, go. Så du mangler at smadre den her computer her. Nej, jeg kan gå, hvis man stopper det. Det er en meget gammel computer. Den der band, det er bare den første, man har spillet på i Left 4 Dead, man. Ja. Og det er en af de, bare min yndlings. Ja. Yeah. Jeg spiller den rigtig meget som i etteren. Og jeg elsker stadigvæk at spille på den. En anden sted. Og så er det awesome. Skal jeg kaste en molotov? Karneval er den bedste, ikke klar? Karneval er den bedste, synes jeg. Det er min yndlings. Hvad fanden? Karneval. Hvad fanden nu det var? Det var der, hvor man er i Tivoli. Nå, det er toren. Ja. Hvad med din, hvad med etteren? Der tror jeg, det er blod i høst. Åh. Oh. Hvad fanden sagde du? Undskyld. Blod i høst.
Nå, er det det? Ja. Jeg vil gerne have min shotgun tilbage, faktisk. To gange. Hvad er der explosive grounds? Hvad laver I, guys? Det der explosive grounds, hvad fanden hedder? Burns grounds, hvad fanden? Den kommer ikke. Ja. Der er witch. Husk at slukke lyset. Ha, nævnt det. Nå, så vi vil skrive sammen med den der bane der. Hvor der er rigtig mange witch i. Og så boom, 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 boom. Oh, ja. Yeah. What the fuck? Jeg gjorde ikke noget. Nej, men du må ikke røre værd. Du må ikke være i nærheden af hende. Du bliver sur. Jeg vil sige, at han bliver sur. Lol. Oh, fuck. Gå også imod dig, han. Pas på boomer, pas på boomer. Oh, shit. Der er medic her. Næste bitch, kan du sige. Hvad er for? Det er fandme første gang, jeg siger, at Wiz dræber to. Ja, holy shit. Fucking reload. Det er da ikke Diffy bedre. Hvad skal I nu? Laver I? Hvad? Skal I ikke videre? Jeg var hårdt. Nå ja. Åh, fuck. Så er vi hårdt. Nå, fuck. Goddammit. Hunter, på hovedet. Arh. Han dør, han kan dø. Ej. Nej. Let's take this all over again. Sagde han det? Nå, nej. Se, det er den her våben, jeg vil have. Ja, ja. I guess it was my fault again. Ja. Okay, nu gør vi det. Skyd computer! Kan vi bare skubbe? Pas på, jeg ikke skyder det her. Jeg har åbnet døren, guys. Oh shit. Jeg er bare oh fuck, ah! Nå, jeg tænker på monitor. Hvad? Der er en bane, hvor der er rigtig mange witch i. Det er ekstremt mange witch. Det er den, der hedder Hard Rain. Ja, det er det. Nå, jeg har Rain. Vi skal bare have verdens sværeste bane. Hvad? Vi skal bare finde verdens sværeste bane, og så bruge den. Jeg ved godt, hvad for den det er. Det er Hard Rain, ikke? Nej, det er Kold Strøm. Kold Strøm? Nå, ja. Den. Nå, den der. Tag den på ekspert, nej. Wow. Oh, shit. Cold Stream, det er den. Det er den, hvis jeg siger. Fordi man skal storme meget i den. Ja. Alle har mistet så meget. Holy shit. Oops. Ah, fuck, fuck, fuck. Thank you. No, what? Vi nu har fået nok, at du kaster molotov snart. Nej, det har hun noget ved. Vent. Åh, oh, shaboomer, fuck over. Oh. Det var tæt på. Jeg tror, jeg... Er der nogen, der vil have molo? Nå, nej, det er der ikke. Okay. Fucking chat. Åh oh, nej, nu er han kinder, bitch. Åh, oh, fuck, jeg tror, han ville gå i mokbong. Tag et økse. Jeg tør ikke at gå nogen steder. Så jeg ikke at bo nogen steder? Du kan bare gå med mig her. Det her, det er hverdag, kill zombies. Hvad er det, spiser pæk bare, ja? Smukker. Vent lidt, jeg skulle lige til at kaste molotov. Nu kan vi vende lidt, Tommy, jeg kaster lige molotov. Chokke. Ja. Væk med dig.
What? What? Ah. Så er jeg ikke. Vent lidt op, vent. Hvis var du nu? Nå, lige meget. Ja. Okay, det er tid til pipebomb nu. Det kaster jeg lige nu. Overhen. Nå. Nå, hvad? Spå. Oh, fuck, au. Bare gå. Kan vi ikke gå ind? Nej, ikke her. Jamen, der er svin, shit, hvem kastede det? Det var mig. Det var stadig. Fuck. Sådan der. Nu er de alle sammen døde. Ja. Yeah. Oh, jeg vil ikke hele endnu. Oh, der er et eller andet derovre. Voldtog. Jeg prøver, at nu bliver... Fucking ranker, man. I think we're gonna make it, so... Hello. Det er lidt rart at spille på en almindelig bane. Hvad? En, man kender. Bane. Ja, den her? Ja. Ja, det synes jeg også. En, man kender rigtig godt. Ja. Oh, fuck. Jogge. Nu får jeg helt lyst til at spille også for det 1, når vi spiller det her. Ja, faktisk har jeg det installeret. Jeg har også et eller andet installeret. Ja. Nu lukker jeg synes faktisk, et eller andet er bedst et eller andet sted. Men er det ikke fedt, at man har first person shooter zombiespil? Det er lidt fedt, det gør. First person shooter zombiespil. Ja. Yeah. Vent lige, der er noget her. Jeg kan bare bedre lide etteren faktisk. Animationen, den måde. Etteren? Ja, den måde, man skal sigte på at ordne det her. Hello, det her er den måde. Det her er den fast dagt. Hello, du må se hovedet på zombie. Oh, fuck. Shit! Ah! Ja, vi ser ham. Desuden kan man heller ikke sige ben her i toren. Det kan man ikke til etteren. Whoa, what the hell? Jeg vil gerne vide, hvorfor de har fjernet det væk. Holy shit! Ah, fuck, hvem kaster folder tom mod mig? Oh fuck, så meget ild. Så meget skud, jeg ikke. Go, Tommy, go, Tommy. Hva? Go, jeg er død. Hvad? Hvad fanden koster den motor? Jamen, hvor er det, du kaster den? Du var bare, jeg var væk. Hvad? Shit. Bare tag mit liv. Hvor er døde du overhovedet henne? Et eller andet sted her. Og derhen. Okay, jeg hælder lige op mig selv, så. Har man prøv at kigge på mig. Jeg pruner dig. Det er nok bedre, du er bedre end det lille Christian. Nå, no, whatever. Har man, jeg sidder på dit hoved. Lol. Fuck you, bitch. Ej. Jeg pøtter på dig. Åh, oh, shit. Jo, fuck, du døde bare. Ja. Jeg spørger en jogger. Hey, jockey. Fan. Ja, oopsie daisy. Der er hammer. Lol, det giver bare ingen mening. Oh, du er en ny overlevende. Nej, du er et helt lille menneske. Ja. To gør. Velkommen. Jeg går lige klokken er 5. Seriøst? Seriøst? Nej, hej jamen. Fanden bruger det. To gør. Okay, jeg jumper ud. Ja. Hov, jeg kommer til at skyde den der. Skal jeg trykke på knappen? Nå, nej, vent, vent, vent. Oh, fuck! Så dør vi. What the hell? Oh, jeg skal nok komme.
Nå, han er i bilen. Du bliver hjælpet. Få min døj. Okay, jeg er klar om her. Fandt. Bare pas på din ryg. Så er det jeg, der skal passe på min ryg. Nej. Hov, pils. Hvad er bedst? Molo eller Pipeball? Nej, okay, godt, ja. Okay, så hammer hammer, når den her tank kommer, så brænder du den, okay? Brænder? Nå ja. Ja. Hvor den kommer den fra, ved du det? Hvem trykker? Jeg kan godt gøre det. Okay. Så går vi herind og... Ja. Og så hopper jeg. Kan man ikke det? Okay, bare pas på, jeg skal nok lige... Goddammit, kan man ikke gøre det? Nå, Tom, det er den anden, du godt kan gøre det på. NU! No! Åh. Oh. Too late, bro. Nå, Lucas røg ned, man. Noget. Åh, fuck. Hvem tager maskingevær? Okay, hvis man bag mig. Jeg skal helt op nu. Og så er det fuck! Undskyld! Jeg kommer til at skyde dig! Nå, fint, jeg er fint, ja. Oh, what the hell? What? What? Sorry! Okay, Tommy, nej, det var også min skyld, jeg gik bare ind. Det er lige meget, jeg gik også bare ind i det hele, du var ansvaret. Tommy er racist. Ja. Bæver, han skal jo dø på et tidspunkt i serien. Hallo. Ja. Men det var også fordi, jeg gik bare ind i det midt i det hele, du var dumt. Ja. Nu har du lært noget. Hvad er det? Hvad laver du? Hvad? Hey, Tommy, du går sådan... Bare gå videre, videre, videre. Hey, lol, hvorfor siger sorry? Smoke. Ooh. We every day. Hey, så. Jeg kan godt tænke mig at klare den her på ekspert, Peter. Oh, fuck, man. Oh, der er vi er dernede. Hvor ser os? Åh ja, jeg kommer hurtigt nu. Oh, fuck, nej, det er goddammit. Nej, man. Lige foran, ja. Nej, jeg kunne ikke nå at dræbe ham. Kassen, du kan... Nå nej, du kan ikke løbe derhen. Nej, jeg kan bare... Kassen, det bare overleve. Der kommer en jockey hen til dig, Kassen. Ah! Nå. Nu... Åh. Oh. Yep, jeg kunne use a hand. Ja, du dog. Dansk vans was close. Oh, Molotov, hvem tager det? Du har dræbt en perker. Så griner du. The freshest. Okay, go, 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 go. Okay. Vælde, vælde, vælde. Ikke gør noget, ikke gør noget. Sådan der. Så kan vi skubbe den ned. This is Sparta. The winter for glass. Nå, nu er vi chill. Jeg men håber, der kommer noget mere fra de her lifted personer. Sagde. De sagde, det er jo kommet 3 så. Ja, yeah. Jeg håber bare, at det bliver med de her gamle her. Nej, jeg håber, Bill, han er jo død jo. Bill kan jo sige, men han er jo død. Eller han dør på et tidspunkt i serien. Gammel, nej. Nå, Bill. Ja. Nå, det er ligesom ham der... Hvor er det brugt? Det er ham, der er den gamle, han dør også. Nå ja. Wow. Kom ind. Thank you. Super. Jeg er bare rullet om. Aha.
Gammel help me. What the hell, fanden skyder han? Nå, jeg tror. Guys, der er Sprozy Browns. Hvad siger du? Sprozy Browns. What the hell? Hey, just tough guy. Heal up. Nå, den skyder dig. Nope. Så dør dog for satan. Skyder dig, krat. What the fuck? Han fandt gjorde det. No. Fuck, der er mere en titan. Hvorfor lægger det? Jeg har også siddet først. Nå, det er fordi Christian. Der er en chokker. Hvor? Død. Hvor er en chokker-chok? En chokker-chok. Jump all around. Jump is all around. Men ja, det jeg ikke forstår, hvor det her i left det to. Hvorfor fanden har de fjernet benene væk? Hvor man kan kigge til benene? Hvorfor har de fjernet det i toren? Nå, fordi ja, det er fordi, jeg synes, det kræver mere grafik. What the fuck? Jamen, der er det mere... Spare pæle, guys. Oh shit! Guys, eller hammer, grafikken er der bedre i toeren, end det er i etteren. Jamen, ja. Det er fordi, at de vil gerne spare på grafikken. Så det ikke bruger så meget grafik, kort. Nå. No. Get it! Åh, hold op! Åh, shit! Okay, vi er lige nede til at vente. Åh, hold op. Hvorfor kommer der lige nogen? Jeg kommer og hjælper, Fordi de er af. Oh, sorry. Oh, sorry. Nu må jeg nødt til at heale op. Det venter jeg lidt. Hvem rammer mig? Der! Jeg tror bare, hvem fanden skyder mig? Eller hvem rammer mig? Hvad er det? Nej, ikke helt. Ja, hvad fanden skal jeg ville grække, du bitch? Hvad så, din bitch? Ikke skyde den. Åh, oh, fuck den. Hvad the hell? Så døde den. Hvem er det, der er død? Det er mig og... Benny. Okay, skal jeg bruge Benny? Eller skal jeg give den til ham? Nå, tar, det betyder tak, umiddelbart. Det betyder retar. Nej. Han må da ikke være død. Ja, giv mig den. Hunter. What the fuck? Hunter. Au. Åh, thank you. Vi giver mig liv, eller hvad skete der? Ej, ikke alligevel, nej. Nope. Oh fuck. Baby. Smoker. Der er ikke nogen bag os. Åh, køl vil jeg have. Så kommer en chugga-chug. Så kommer en chugga-nuff. Der kommer Juggernaut. No, what the? No! Hvad tak? Han, eller Jugger godt i dit hoved, mor. Jeg har lige bare et pipebomb der. Jugger boller dit hoved. To gange. Lol! Okay, vælg, jeg lige har en pipebomb. Vi havde det så sjovt, hvor har du? Surprise, motherfucker. Tank. Hør tank. Grenade! Ammo here. Hey! Oh shit, no. Run, run, get back. Ah, what the fuck, son of a baby. Bitch. Back, to bay.
Lad den dø, den dør automatisk. Den vil aldrig lade mig. Nå, du var der. Ja, han er efter mig. Ja. Den er racist. Åh, hold op. Det var dig. Du er ikke mig. Tommy, du er ikke mig. Ja. Det var Benjamus. Det kommer aldrig ind, selvom jeg inviterer ham. Fuck. Tommy, men Arke, du kom herop. Jo, der var et på et tidspunkt. Ja. Ah, fuck. Old man needs some help. Au, okay. Det var tæt på. Okay, der er en... Vi kan også prøve at stå her, guys. Vi kan også prøve at stå her. Kun to kan være her, tror jeg. Nej, vi kan være alle sammen. Ellers så kommer vi til at skyde hinanden. Nå ja, men så skubber vi. Du skubber personen i stedet, så tror jeg. No. Okay. I skal altid være nogen bag. Hvad? Jeg har molotov her. Ja. Yeah. Skal jeg kaste den ned i hullet, når det I drænger, eller hvad? Skal jeg ikke kaste den ned egentlig, den der molotov? Nej, kæmpe den til tank. Så der er hvis Tommy skulle misse eller andet, så de backbang. Eller hvis du skulle eller andet. Nej, men hvis så, den kommer mod jer. Den kommer over ved jer, så vil jeg ellers ikke kaste molotov over mod jer, så dør jeg bare. Tommy, der smider Hunter. Jeg smukker. Hvad har du fanden af Tommy? Ja. Har du trykket? Nej. Ready? Ja, yeah, go. Vent lidt. Sådan. Hvem er dig ham? Hvor vil du være? Jeg er her. Vi kan alle sammen være. Fordi det kommer ned i hullet. Nå, men så kommer jeg med jer. Okay guys, skal jeg starte? Start. Starter. Jeg tror bare, jeg kan sætte alle sammen her. Jeg putter ikke rammer også. Rammer ikke så husk at skyde tønderen, når der er okay, for mange. Okay, jeg går over ved dig, ham. Jeg går over dig. Skal jeg kaste molotov så? Ja, lol. Gabe er en ven. Bare ven. Hør, han er meget tæt på. Pas på det, han må i jer. Nå ja, giv mig. Okay, lad os gå nu. Vi er klar nu. Super. Pas på Boomer, han er meget tæt på hos jer. Er det sådan her? Han er op. Hvad er det? Nu er han nede igen. No, what? Jeg står og skyder. Og så skyder han på mig. Okay, vent lidt. Skal kaste den skal bange, kaste den derned? Hvor skal jeg kaste den herinde? Whatever. Okay, kaste den lige her, så hvis nu der skulle komme flere. Så. Helikopter! Go. Hov, hvad er det? Det er en helikopter. Kaptform eller sådan noget, lader jeg lige mærke til. Eller var det bare mig? Det var smukker. Han er lidt satan her. Åh, fuck. Du ryger altid derned. Jeg har gode... No. Hey, lol. Hvordan gør du det?
Hvem? Nå. Gæbben. Men guys, slå mig ihjel, når jeg kommer over. Ja, også mig. Okay, jeg må se ud. Tør vi hoppe dernede? Er det for langt ned? I don't know. Ej, det var det ikke. Det er fint nok, hvis du hopper på de der. Okay. Som jeg gjorde. Sådan der. Ah, what? Hunter? Okay, ah. jeg går lige ind, så. Eller okay, så kan jeg... Lige meget, bare dræb mig. Bare tag hen til safe house, hurtigt som muligt. Nå, tak. Okay, jeg er alligevel rød. Når vi kommer til safe house, så dræb mig. Ikke rød, ja, så kan jeg bare dø herude. Guys, slå mig ind, jeg glæder mig, jeg glæder mig. Men. Gå nu efter det. Ikke Louis. Jeg skal være som dø. Okay, vent, jeg skal også dø. Og også mig. Jeg døde bare direkte. Skal jeg lukke den? Jeg er bare død. Hva? Jeg er bare død. Men jeg er også skidt og binde i siden for. Det gør det ikke. Jo, man. Det er derfor, han fik grønt liv lige pludselig. Han havde grønt. Lol, jeg har ikke skudt ham. Jo. Helt lige. Nej, ellers er det dig, Tommy, der har. Hvad? Der var jeg stod ved døren. Det var dig, der skød mig, Gammel. Der ved døren. Jo, jeg skød dig. Jeg mistede mega meget liv lige pludselig. Du skød igennem mig, Havn. Og så ramte du Bende. What? Jo, det var sådan hans liv nu, man. Sådan der. Eller om det. Nu mister vi to hele pakker. Hov, oh, hvad fanden? Hvem er deres hele pakke? Jeg har taget min. Det er din, Christian. Nej, jeg har også taget min. Jeg har ikke taget jeres. Så en af jer ikke tager den. Ja, okay. Og ham. Det er en sixpack. Okay. Er det en sixpack? Nej, jeg må ved at sige, I skal spille sten, saks og papir på foden. Hvor har jeg ikke nogen køle? Det er fordi, du er døde. Nå, jeg har dolt det Half-Life C-hammer. Det er Half-Life style nu. Ja, I'm going for you, man. Åh, kom hårdt. Åh, fuck. Kom bare virkelig mange af dem. Arh, allerede, you piece of shit, man. Tak. Fedt pick. Thank you, my lovely. I don't know. Oh, fuck. Hvorfor tager den der? Jeg vil ikke tage den der. Giv mig den tilbage. Hvad vil du, Tommy? Der er noget, fuck. Okay, luk den der, luk den, tak. Ham. Hvor hvad? Din heroinsprøj, jeg skulle ikke glemme. No. Fuck, det var lidt dumt, at jeg gør det nu. Lad os, hvor tager du? Det var fordi, jeg troede, du skulle bruge den. Nej, du kan. Har vi der en sprøjt dernede? Den tager jeg bare. Should be a way up ahead. Nice job. Nice job, no way. Yeah. We might actually make it through this. No way. No. Eller slå Chacha ihjel, ikke? Så det skulle vi have gjort for, imens vi startede, så kunne vi gemme os deroppe. Ja? Det skulle vi have gjort, inden vi startede den her. Men det kan vi gøre nu. Nå, men det ville være bedre, hvis der kom zombie i den her. To gange. Nej, det var. Jamen, vi kan campe deroppe. Men vi camper heroppe, ikke? Ja. Jo, okay. Jeg synes, det er ham som mand. Ja.
Og I derovre får vand på mig. Hvad det hedder i Left 4 Dead, ikke? Ja. Hvis, eller nej, der har jeg gjort sådan, lavet sådan en lille ting, jeg hele tiden trykker på, på set eller langt andet, så skriger jeg hele tiden. Ja, også her. Men hvordan fjerner man den her rune? Man skal gå ind på den der control, og så skriver man en kode. Ja. Men jeg vil ikke fjerne den, jeg synes, det er også. Ja, også her. Det var jeg spillet Left 4 Dead 1, der spillede jeg bare. Hvor skal vi nu hen? Okay, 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 Tommy, starter du den? Jeg går hen og starter den, så... Ja, ja, jeg tror ikke... Okay... Ej, for jeg ved det, Tommy, lol, det minder mig om... What? Ja, jeg tænker også det samme. Men pas på, pas på, hvad hedder det nu? Ja, der kommer smukkehavn der, og så... Ja! Yeah. Jeg så den sgu da ikke, den smukke der. Du er lidt for sent at sige det der. Det er noget, jeg siger, Tommy. Ja, lige når du siger det, tak for lort. Det er da ret godt timing. I'm gonna get the fucking side of this, man. Oh. Oh, what the fuck? Den boomer lidt smukke. Åh, der boomer. Jeg skyder på hans motherfucking hoved. Prøv at se hvor jeg står, jeg er bange. Vi ved hvad vi skal gøre, vi skal bare bruge Sparta-metoden. Og Sparta! Og skubbe dem ned. Ja. Hey, gaben. Lol, de kommer også bagfra, lol. Jamen, eller ikke mere. Tommy, Christian prøver at vi skal bare skubbe den, ikke? Så Sparta! Ja. Men pas på, du kan ikke godt hilse. Hvorfor kan jeg ikke skyde Puma dernede? Der er ikke langt nok, måske. I don't know. Den er lige der. Nå, jeg kan ikke snakke hjælp. Seriøst? Det er fordi, den er amber. Au, jeg blev lige ramt der. Der er ikke nogen af jer, der er granater eller hvad? Nej. Jo, Tommy har. Ja, jeg skal kaste lige en. Ej, så noget. Fordi de er så fucking mange tider om at skifte våben. Åh, oh, what the hell, man. Ja, det bliver lidt svært, Christian, det der. Så jeg genopliver dig herfra. Er der en hånd deroppe på taget? Hvad er der en hånd deroppe på taget? Prøv at se. Er det det? Jeg tror du sagde det. Det er der, ja. Det lyder som du sagde, der er en hotdog. Ja, hvad der? Åh, oh, fuck. Ah. Hvor? Var det her? Ja. Ja. Nice. Han stod bare klogere. No! Ja. Hvad er det gør, så skal lige have noget våben? Nu skal jeg have noget ammo. Jeg kan høre Witch. Som er soldier. Der er pipebomb. Ja, jeg vil nok ikke finde det godt. Fuck off.
Nå, vi tager mig ud. I got a bill over here. Hvad skal egentlig, hvis kan den der... Der er en jockey hernede, så... Åh, vi skulle lige tage oh, mamma. Hvad skal egentlig, hvis man bruger pipebomb mod hende der... Witch? Du vil også gå tilbage, så står der ihjel. Og jeg sort hvide. Skal jeg helt op? Det må du gerne. Nej, okay. Jo. Jeg klasker det stik. Tak. Det tak. Det var dejligt. Og så giver du nogle piller. Fanden er det fra? Nå. Det er her, værsgo. Piller for tøsser. Nå. Som dig, Christian. Yes. For du er Zoe. Du er en anime pige hos mig. Zoe. Hvorfor kan jeg give dig den? Du er en eller anden hot anime pige, jeg ikke kender, Christian. Nå, jeg kan godt lide, at jeg ikke kender. Hvorfor kan jeg give dig den? Tommy? Nej? Nå. Jeg kan ikke slukke dig. Pills. Det er fordi, jeg har. No. Jeg tror, der kommer nogen bagfra. Døren her. God idé. Ja, bare kig. Ja, jeg kunne høre nogle zombier derude, hva'? Wait. Eller, nej. Okay, du kig. Nej, no, ja, der kommer der. Og der var en smukker, der kom ud af der. Han er afsted. What the? Skal vi ikke videre? Nej, der er stadig mange zombier her. Skal jeg kaste en pipe på? Nej, det gider jeg ikke. Jeg kan høre... Shit! Oh, sorry. Ja. Pas på, det er soldier. Det er panisk, han skal ikke. Men I will eat you. Oh, what? Jeg døde, jeg fik lidt chok, at vi så hende slet ikke. Ja, armen, man. Jeg kan godt lide, at du skyder sådan en binde igen, man. Derfor man ikke skal kæreste på mig. Hvorfor? Au. Jeg vil lige se Soulja her. Dårlig. Ja, ups. Se, jeg smukker mig ikke værre. Ja, nu smukker jeg lol. Nope. Tanker. Kommer altid her, what the hell. Åh, vi kan redde ham. Jeg er bare lige Okay, hurtigt hen til ham og redder. Nej. Bare smadre ham først. Nu jeg sagde, jeg skulle smadre ham først inden. Please don't die, please don't die. Nej, for vi skal have dit hjælp til tank. Nu er jeg sort og rød, hvad jeg lige vil sige. Åh, fanden. Det er fandme for meget for et menneske. Okay, jeg gætter på, at jeg må nu tage pillerne. Oh fuck! Christian, tag pillerne. Du har mere behov for dem. Jeg har ikke flere piller. Okay. Jeg har ikke flere piller. Vældig noget her. Der er noget her. Jeg har noget her. Inden vi kravler herned, så har vi det. Der er piller her. Vældig. Guys, vældig. Guys, kom herover. Der er piller, der molotov. Der er alt herover. Nå, thank you. Der er også pipebomb. Der er to gange pipebomb. Christian, kom lige hen til den der kloak der. Der er sådan en ildting. Hvad? Jeg har lavet den der. Nå, oh, okay. Awesome. Så det er tank, det der. Jeg kan også kaste din... Men nej, ikke lige. Jeg synes, vi skal gå ned den anden vej. Det er mere sikkert, tror jeg. Okay. Ja, det er mere sikkert, og så kommer sådan en smukker. Sikkert. Okay, skal vi til at bruge hernede? Ja. Når jeg hopper derned, når tank kommer, så tager jeg mine piller. Og jeg er sort og hvid. Okay, jeg prøver. Jeg kan ikke... Jeg kan kaste en pipebomb dernede.
skal være med at tanke lige i hjørnet der. Og så kommer han bag os. Are you fucking kidding me? Wow. No, de kom bagfra, jeg kan ikke se noget. Løb, hammeren, løb. Nå, alt i hjørnet. What the hell? That's fucking nothing. Bare løb. Åh, nå, er vi alle sammen døde? Rush. Oh, fuck, jeg er dyste dig! Løb, Tommy. Run for life. Ja, Christian, han er død. Oh! Run, Tommy! Run, bitch! Nå, du er lidt pisse lån. Run. Fuck, du så sidder, man. Shit. Så man kan kaste en pipebomb der. Eller, ja. Åh, pædagøj, Tommy, du bag dig! Nu bare løb. Hvad spørger, hvad spørger? Åh, hvis det er noget, der er hjælp, ikke? Hvad spørger, hvad spørger? Fuck. Bare run. God damn it! Efter du er død, så er det bare... whatever. Lol, NT. Hvad betyder NT? Not chat. He's internet. Nice try. No, nice try. Okay, you're clear. Pass him ready, serious. Okay. Okay. Go. Did Patman drop pull? Jeg går ikke i seng, uden vi har klaret den her. Bare i seriøret. Okay, men så... nej, du skal ikke skubbe, mor. Jo, vi skal. Nope. Ja, to. Ah, fuck min mor. Hvad laver I? Tag med pipebomb. Pipebomb? Åh, ja. Pipebomb. Har man noget racist? What the hell? Det kan jeg jo huske. To gange. Relax. No. Jeg spørger dig en tank, tror jeg. Se, der har fundet sådan en styrketing-agtig eksplosion-ting. Jeg har aldrig hovedet med den. Hvor? Har du lagt den ned? Her på toilettet. Toilet? Ja, toilet. Den bare holder for her. Den ligger lige der her. Hva? Den ligger lige der. Ja, jeg tager den. Ah, okay. Well, fuck. Supposed to. Oh, fuck. Værsgo. Ja, hun død. Okay, godt. Er vi klar? Hvad er det? Vi skal lige herop. Der er vi.
yes. Okay, har man tryk på knappen, så er vi her. Hvor er det? Og der er pills her, og sådan. Ja, yeah, og pipe bomb, hvis det skulle. Ej, kast pipe bomb. Ej, kast pipe bomb. Helt stille pludselig. Var det det? Men jamen, det, what the hell? Det var mærkeligt, at vi meget ham, hvis vi kunne slå Boomer ihjel. Her? What the fuck? Ja, yeah, jeg synes, du var her. Gør det lige igen. Nej, ikke nogen, du burde gøre. Tommy, hvis du kigger til højre, ikke? Så ser du Boomer og Jar Jar. Hvad er det? Ja, nederst til højre. Her nå? Ja. Det hegner der. Nederst på hegnet til højre. Hvad? Ja. Kan jeg godt høre? Ja. Men du kan slå dem ihjel. Ja, sådan det der. Okay, jeg kan do this. Kan vi gå videre nu, eller? Men der fanden er rigtigt, ja, så. Det var Benne, jeg brugte for liv. Nej, jeg brugte. Gaga. Kan vi gå videre nu, eller? Ja, det er bare. Wow, what the hell? Hvad sagde du? Det var fandme. Vi ville se, hvor han ville ramme. Det er den eneste, der har grønt liv. Der er slet ikke blevet rørt overhovedet. Jo, der er ikke blevet rørt. Ellers ville du have 100 liv. Nå, nej, men det startede jeg med. Nå. Så var der skov. Smoke for Joker. Ja, ja, rolig nu. Vi skal nok hjælpe dig. Nej. Jeg tror ikke, at jeg går ned. Vi går ned samtidig. Hvad? Jeg tror, Benne, jeg tror, Benne også, Benne. Fanden er så Benne. Jeg skal kaste en molotov. Den er der, han er væk, tror jeg. Skal jeg kaste en molotov dernede? Den er lige der ved væggen, kan jeg se. Nej, nej, det hjælper ikke. Vi alle tre går ned, ikke? Okay, vi tæller til, når vi går ned, ikke? Han kan ikke tælle med. Tre! Okay. Okay, vi tæller. Okay, 1, 2, 3, nu. Hvor er der ham her? Nå, der er ikke noget. What? Nå, Louis. Jeg redder ham. Jeg prøver simpelthen at redde ham. Hvor kan nå det. Kan vi ikke komme op ad en? Oh shit! Oh fuck! Lad os prøve ikke dernede. Kan vi ikke egentlig redde ham? Nej, det finder ikke med en. Hvor skal vi nu hen? Super! It's not working for Microsoft. Siger Boomer så. Nå. Siger Boomer det? Ja. Det er fordi, han er ikke gaben. Lol. Så er han gaben. Og sådan, gaben. Så brrrr. Yes, brrrr. Der er piller der. Yep. Hav, piller. Nå nej, jeg tror, han tog det. Nå. Nu der er grab and puke her og molotov. Jeg har ikke brug for noget. Oh fuck. Det er første gang, jeg blev rørt nu. Ja, det var også meget hund. Ja. Øppet ham. Okay,
ham der, okay. Lol, den i billedet, Tommy. Careful. Lol. Lol, han moonwalkede. Hvor er I henne? Hvor er det fucking lækker eller sådan noget? Og kan du sætte på ham bag dig? Åh, hvad der her? Der er piller her. Hvor er de kommet hen til mig? Der er piller. Jeg skal hele nogle af jer, tænker jeg på. Jeg hele det selv op, så. Skal jeg hele dig op, Christian? Nej, nej. What the hell, man? Ikke redder mig, ikke redder mig, ikke redder mig, ikke redder mig. Ikke, nej, ikke redder ham, ikke. Okay, ja. Okay. Nu kan jeg. Jeg var nødt til. Jeg var nødt til at hele nogle af jer. I don't know. Hvem skal jeg hele op? Din mor. Hele dig selv op. Louis. Hvordan kan vi redde ham? Skal jeg hele dig op, Christian? Hvis du kan fange mig. Jo, hvordan kan du hele mig så langt væk fra mig? Skal jeg? Tommy, kan du huske? Tommy, det kan vi også prøve med hammeren. Det der, hvor der er, vi løber rundt. Og med no mercy der, bare på tid. Kan du huske det? Åh ja. Åh ja, og så kan vi prøve at gemme os i de der steder der. Jamen, jeg mener, der hvor det var, vi kan du huske det, hvor vi kastede den granat der? Så fløj jeg ud over. Den eksploderer. Åh, ja. Det var fuck, man. Og jeg har en tid derude. Ja, du har... Og du fandt den tid. Pas på dig, Tommy, ikke den vej der. Oh, fuck, jeg er rich. Åh, shit. Åh, fuck. Jeg fik chok, man. Pas på dig, Witch. Husk at slukke lyset. Ja. Og på værelset. Ja. Okay, jeg kan kaste Molotov. Vent. Jeg skal kaste Molotov. Vent lige, kom med. Okay, hvad er det, du kan? Molotov. Nu, det kan være tanken kommer. Pas på dig, Witch. Ellers er vi en bitch. Shit, han er der. Så vi går ned, eller? Åh, oh, shit! Åh, oh, shock, man. Det er nasty lys her, det er sådan noget pornolys. Åh, oh, ja. Yeah. Helt striber. Fuck! Ja. Yeah. Shit, de omvendte mig. Whoa, Dell, no! Hello, Bell! Jeg så synes, vi her go. Bell, here we go. Ja. Au. Jeg håber ikke, der kommer nogen tank her. LOL. LOL. Jeg går lige i selvkrig. Okay, vi er klar her. Oh fuck. Oh fuck, det er vi ikke. Jeg hopper lige direkte ned i slimen her. Er det nok? Lift me. Vi må starte. Nå, men så chiller jeg bare. Hvad sker der? Haha. Lol, undskyld. Åh, undskyld. Hvad er det her for? Har I reddet mig, eller? Nej. What the fuck? Shit. Wait for me. Go on, man. Props. Hey. No. Stop it. Bare løb, bare løb nu. Bare løb. Jeg elsker at skide på dig. Oh, fuck. Ja, men det sker, når jeg ikke bare hvis jeg bare løber. Wow. Okay, skal jeg tage kasten pipebomb? Hvor skal vi hen af? Christian? Cat here, ja. Nej, kan jeg ikke redde dig, Tommy? Nej. Fuck that, fuck that, fuck that, nej.
Oh, nej. Det her kan jo kun betyde en ting. Måske kommer tanken op. Kommer, kan det også komme bagfra, egentlig? Nej. Ja, jo. Hvis der er, man mister et sted, så kan det godt. Get in, get in. Hjælp ham op, Christian. Hjælp ham op, Christian. Ja. Jeg burde jogge dig. Hvad er det? Bagfra, bagfra, bagfra. Fuck! Nå. Så er det jo her, hvor du var kommet. To tanks, kan du huske det? Ja, åh ja. Samme tid. Goddammit, man. Øj, helt forfra. Det er det, der er værste ved det, jeg spiller. Kan vi ikke bare få lidt liv, hva'? Skal jeg prøve at sige, der er vum herovre? Der er god vum herovre. Ja, der er godt vum herovre. Hvor? Det er mit. Okay, nu tager jeg den der for mig. Jeg går ikke lige. Kommer det, det er mit. Ja, fuck that shit. Jeg kan ikke lide dåser. Ja. Spark til dåse. Åh, er det ham, eller hvad? Hvem? Vi lukker lige døren. Jeg kan ikke undre mig, hvad det er. Stadig en zombie der. Fordi jeg lukker den. Åh, oh, åh. Oh. I må ikke gå ud. Okay. No. Nej, stop jo. Her er fail. Han fik mig ordentligt fat. Det gør på størrelse. Ja. God gang. What the hell? Det er bagfra. What the fuck? Hey, vi lukker lige døren. Du må ikke. Han kan bare høre det her. Hov, jeg har en morse. Den er god. Prøv at jeg lægger den lige ned. Kom her, kom her. Sådan er, baby. Awesome. Christian, kom her. Hvorfor? Der er sådan en eksplosion ting. Mission? Eksplosion her. Nå, ja. Hvad er det der? Jeg får snakke foran. Og så mange. Go. Så den gamle zombie. Lol, slår du mig. Hey, lol, we're gonna be okay. Lad os vente til, vi skyder den der. Den kan vi godt først til sidst. Okay, så når der kommer flere zombier heroppe. Tugger. Der er pipe bomb herinde. Og en AK-47. Jeg vil gerne have den. Er der flere? Nej. Og jeg har taget det helt forkert. Er I klar? Ja. No. Jeg går hen, går bare derop, så starter jeg den. Der er, ved du, noget molotovs her. Okay, klar? Ja, jeg går. Ja, molotov, den tager jeg lige. Der er. Der er hun mere. Okay, når zombien kommer, så kan vi skyde på de der tank der. Ja. Vi kan kaste molotov. Oh, fuck, jeg tjente! Den hunger. Hammer, det er nok bedst, du kommer ind, når den der oh, springer der. Hvad? What the fuck? Hvad? Okay, jeg skyder den, når de kommer her nu. Hvem så? Ja, vent lidt. Sådan der. Jeg så os. Sødt. Det kan betyde. Sødt. Det er SOS, okay. Ja. Så, nu er der masser.
Oh fuck! Ja, det var der. Den kan høres, efter kæder. Og så kommer den stemme, I gotta catch. Hvor er det henne? Der er en hunter et sted. Og der. Lol, go to sleep, siger han. Hvad er det? Det var bare efter kill, der sagde, go to sleep. Ja, så er vi nede mange. Hvad skete der? Nå. Hurtigt få dig op. What the hell? Det giver ingen mening, det der. Det er ilden. Det er fordi, det er ilden. Hvor er der ilden henne? Jo, eller har du sat ned på det laveste grafi? Hamse. Ja, umiddelbart. Ja, nu var jeg underlig, jeg så ikke noget. Nå, så er det derfor, du ikke kan se det. Nå, jeg kan se røg. Nå, hvor er det her? Hvor var det nå? Oh. Jeg kan høre witch. Her så kommer min friend, der I can hear a witch. Så jeg peger op mod loftet. Ej, det. Så er der mod loftet, man. Jeg tager ikke af motorsav. Skal ikke tage motorsav? Jeg jogger. Oh shit, pas på! Jogging! Hvor er det hernede? Okay. Og så kom jeg ned, lol. Når du ser hurtigt hernede, så gik jeg bare ned. Jo, det er jeg skød da. Hør lige. Der er molotovs her. Lord, det er sagt der. Nå, vi tager dig. Kommer det der, ej. Jeg har et liv tilbage. Et liv tilbage. Hvordan skyder du? Ja, yeah, sure. Nej, hvorfor? Jeg håber, jeg har mig så ja. Den sang, jeg hører, passer rigtig godt til billedet. To gange. Det er på witch. Ja. Hvor er witch? Nu skal vi slukke lyset. Oh, ja. Stop i. Oh, fuck. Jeg kom til ude. Og jeg er nede. Jeg kan redde dig. Sådan der. Og det er mig, der har profil. Få ham til frem. Hvad? Okay, skal jeg kaste molotov? Nej, jeg rammer sikkert bare witch. Nå, Christian, hvordan du hopper? Hvor er I? Hvad er det? Nå, det er bare et bas. Det er det, hun gør egentlig, at hun gør. Simpel gud. Prøv lige vent, nå. Tænk bare på, at Christian Molto der hende af, hvis der kommer en eller anden. Og så på hovedet, så. Det spawn, var du sindssygt. Run. Bare run. Ja, det er for sikkert stået. Åh! Oh. Nej! No way! No. Hvad fanden er det for en mærkelig spawn sted? Ja, nej. Det var cheat. Det er jo virkelig. Åh, nej. Nej!
Okay, nu har jeg fandme fået nok. Nu... Okay, det er lige før jeg overvejer bare at skyde igennem. Når jeg tager den der. Så dør du. Bare f*** alle sammen. Det er jo lige. Det gider jeg ikke, så jeg gætter det. Ja, jeg er en med Christian. Jeg gætter så meget ind, hvis jeg havde skud på dig. Lad os bare komme videre her. Ja. Du skal lukke døren efter her. Hammer, Anna. Lad os spawn. Eller lad os storm. Det kan storm the front. Skyd den pæks, lægger nav. Skyd headshot, okay. Headshot. Ved du overhovedet, hvad en russisk roulette er? Nå, det vil sige, at vi skal spare. Ja. Ja, det er sådan en, man klæder sig ud. Eller ja, det var sådan, fuck. Guys, prøv at se, vi kan stå heroppe. Prøv at se. Vi kan stå heroppe og camp. Åh ja, nice. Jeg kan jo alle sammen. Så bliver vi fanget af en tissemand, og så dør vi. Og det vil vi ikke have. Du kan godt bruge noget pæk. Jo, hvordan kæmper du derovre? Nå, der. Så kommer Boomer lige pludselig, og så bliver vi knippet. Ja, så er der en stor fed tyk. Må jeg krydde her? Det er så fed tyk. Okay, er jeg klar? Det ser, hvis du tager den derovre. Okay. Ja, go. Stor fed saftig. Din mor har en stor fed saftig. Ja, yeah, I know. Vi skal bare passe på. Jeg kan godt. Hey guys. Skub ned. Okay. Bare skub jer ned. Jo, fuck. Okay, der kommer hårdt, mand. Okay, vi skal lige flytte mig. Flytte mig. Jeg kan ikke flytte mig. Sådan der. Det han står det mindste, så det trækker. Sover du, hvis du skyder? Ja, nej. Hey, det ser til at sove. Der er zombier herude. Ja, det var altså rigtig nok. Lige før jeg går bare ud og spørger sig, fuck yeah, bitch, jeg tager. Lol, ja. Det er faktisk ret sjovt at spille ekspert, fordi det giver meget modstand. Det giver spiller, meget godt med. Jeg har spillet på en måde meget mere awesome, faktisk. Klokken er 5:30, eller 5:30. Nu kan vi virkelig spille sådan. Det er ikke tid til buren. Så er det lige. Nu skal vi altså klare den her bane, vi skal have. Er vi færdige nu? Ja, kom. Yeah. Og så kommer Hunter ud til at boomer lige ved siden af. Må jeg skyde på den, må jeg skyde? Hvordan går det, min venner? Oh, shit. Hey, du må ikke skyde nu. Nå, lige kravle op nu. Det gør jeg sgu bare. Er der noget godt med hende? Han flyver bare med der. Og du skyttede i mig, Max. Nu har jeg brugt mig, jeg er bare sådan 5 liv tilbage. 4 liv tilbage. Må jeg skyde dig, please? Ja, ja. Ej, jeg driller, Og se ham, det er et flot sted. Skal vi skyde? To gange. Jeg skyder. Prøv at se, det er flot eksplosion, Hammer. Jeg har et liv tilbage. Hammer, se! Det er ikke på de Taliban, vi har det sjovt. Det er der, ja. Det er terroristland. Det er sådan noget, du oplever, når du bliver ældre. Når du har fået de første pumpe, som julegave. Nej, det er lort. Til fødselsdag. Det får man af sin far. Nej, jeg er dommer, jeg er dommer. Okay, vent. Lad mig gå forrest, fordi jeg har lige mindst liv. Lad os nu. Lol, det er sådan, man holder fødselsdag, når der er en dreng, der bliver 14 år eller 18 år. I Tyrkiet, så får man en pumpe af sin far. Der er også spræger han lige hovedet på en. Det er deres tradition. Så får han en pumpe. Ja. Yeah.
første bombe. Det er derfor ham at komme til Danmark, han overgiver det ikke mere. Alt det der eksplosioner. Ej, okay, hvad for? Det var racistisk, det der, Christian. Okay, okay, det er med bombe nu. Hold da op, I'm really sorry. Nej, man kan ikke holde da op. Kan man ikke? Ja. Oh, I'm the benefit. Okay. Jeg har fucking lupa. Åh, nej. Åh, fuck, I skyder bare foran mig. Don't touch my body. Oh, hvad siger du? Hvorfor skyder en zombie der? Nej, jeg har haft hele dagen til det. Ja, hele dagen. Oh, fuck, shit. Undskyld. Oh, jeg kunne lige bruge forkert knap. Jeg blev da straffet af skyde på mig. Ja. Jeg er glad for den straf. To gange. Thank you. You're my only one. Så videre. Jeg er ikke klar. Jeg bliver gameboardet her. Bliver du gameboardet? Go, Tommy, go! Go, Tommy! Skal I lukke døren efter mig? Ja, det var det. Som jeg heller dig, jeg pizza brun cakes. Det er der ikke tid til. Jeg no time for that. Oh, nej, nej, jeg fik ikke helt dig selv, Christus. Nå. Ja, jeg er bedre end dig. Jeg gider ikke være alene med tanken. Hvorfor ikke? Fordi jeg er bange. Det gør det, jeg ikke gider være alene med tanken. Åh, tanker, mand. Åh, vent, der er en tanker, jeg går tilbage. Prøv at være. Er der nogen, der har en pipebomb eller noget andet, eller? Pipebomb, siger jeg ikke. Gerne. Pas på, han kan knippe os når som helst. Au. Ja. Og der er en Jaja. Han overlever ikke. Hvad mener han løber nu? Nej, nej, han er så overlever. Der er flippen her, der er flippen her. Kom, der er Molotov, Er tank væk? Nej. Jo. Han er dernede, fucking ser han, han er dernede, man. Er der en molotov dernede? Kan jeg ikke få ham her? Hej. Nej, vi skal ikke gå dernede så. Eller Benef skal gå dernede faktisk, fordi han er mest liv. Nu. Jeg tror ikke, han vil dø. Han skal være foderen. Skal jeg gå dernede? Han skal være lukket, man. Lol, racist. Ja, det er Louis. Nå, det sover vi alle sammen. Nå, hvad skal vi gøre? Skal vi hoppe derned? Lad de billeder dernede. Skal jeg hoppe derned, eller hvad? Men det kommer hårdt. Jamen, skal vi ikke dernede nu? Og så kommer de bare efter. Nej, der kommer hårdt og knipper os i nogen sted. Nej, jeg har ikke tid til. Men det ikke, jeg skal kaste molotov dernede, så de brænder. Og man kan bare se den anden EP, der står der. Ja. Jeg har aldrig skudt min ass. Okay, jeg jumper ned. Okay, beat up. Ja, jeg bliver okay. Oppe, ja. Har du brugt den? Ja, right. Åh, oh, shit, han beskytter dig. Han skal først lige... Løb. Brænder han? Nej, hvad fanden, det gør han ikke, han har hoppet i vandet. What the hell? Okay, løb, hammer. Så jeg går lidt tilbage. Nej, jeg går lige ned igen. Kan ikke gå ned. What? Jeg prøvede at gå ned. Bare gå. Væk. Hey Christian. Så skal jeg være alene. Så blev du alene sammen med de irriterede dumme. Lidt. Så prøv at se om du kan komme så langt tilbage, så det er at han forsvinder, og vi bliver hele igen. Hey, I'm gonna be up soon.
Hvad skal man? Han skal først lege people are gonna be up soon, what the hell? Nå. Nå, nu gider vi ikke mere. Nu er fucking for nok det bitch. Han er så passiv nu. Nej. Jeg vil gerne få den her brand, og så knipper den. Åh, shit. Get juice later. Okay, nu er jeg for nok, nu knipper den. Jeg får lyst til at sige, I lige måtte se. Nå. Nu spiller han pas. Spiller han pikke. Hvorfor skyder du mig? Jeg troede, du var mand. Stop, eller hvad? Hvad? Skulle vi så også stoppe, eller hvad? Nu, no, nu, no, nu, no, nu, no, nu. No. Vi kunne også bare tage den på en annoncerer. Nej, glem det. Glem det, hvad jeg sagde. Fuck that shit. Yeah, fuck that shit. Kom så. Fuck you, fuck you, fuck you, and fuck you. Jeg tror ikke, det bliver bedre, hvis hvis vi kun har en bot herinde. Jo, så kan jeg botten gå ind dernede. Vi stormer. Storm the front. Oh. Okay, det er dem, der kommer længe, så har det sat til balls. Nå, det begynder at blive af Louis. That's a bitch. Fuck. Jeg har en ting. Hvad? Skulle vi spille det der survival der? Jo, det er det, jeg tænker. Jeg er god til at tænke dine tanker. Døser. Jo, hvorfor ikke? Tommy, hvis jeg så sådan dig, sådan der rigtig i virkeligheden, du havde brug for hjælp, ikke? Hvad? Find I hvad? Hvis jeg så dig rigtig ligger bløde på gaden i virkeligheden, ikke? Og havde brug for hjælp. Ja, du skyder dig. Så havde jeg gjort sådan her. Ja. Lund. Så havde jeg gjort. Ja, og så gør jeg det igen. Nå, hvorfor skulle du søge ihjel? I like it. Hammen. Hvad? Prøv at komme herovre. Det skal du også tænke. Prøv at komme herind. Følg min vej. Super. Ja. Du er helt væk. Men nu kan jeg sige... Ja. Okay, ikke rape mig. Okay, jeg... Okay... Jeg er lige glad, jeg starter bare elevatoren. Ja, prøv at klare den. Jeg kan godt lide Louis, han ikke kommer med op. Hold. That didn't work, bitch. Jeg kan godt lide Louis, ikke kan komme op. Jeg holder med sop, kid. Prøv at se, om du kan klare ham. Nej, det kan jeg sagtens. Rover fight the power. To gør. Ja, Rover fight power. What you gonna do? Ej, hvor er det godt. No pain, no gain. No pain, no gain. Wow, shit! What the fuck? Hell no pain, no gay. Yeah. Sure. Må jeg lave en? Okay, I mean... Nej, du laver en. Hvad er du, Kjell?